CrossFit-ministeriet præsenterer The Open Show 2015 med Jonas Bjørneskjold, Thomas Frøsig Larsen og Jakob Overgaard. Sponsoreret af Jolly. Velkommen til CrossFit-ministeriet. Jeres oase af podcastnatteri. Et sted i Ballerup sender vi fra i dag, og jeg har det sygeste ekko der, så jeg tager lige med. Skide god start. Nej, vi er her i dag for at afslutte åben. Det bliver genialt fedt. Vi er et sted i Ballerup, sender live, og vi har Jakob med sådan rigtig ved bordet denne gang. Han har fået lov til at være med ved voksenbordet i stedet for børnebordet. Fedt. Ja, 0 gange regions atlet. Og så har vi min faste medvært, Thomas Frøsig Larsen. 4 gange regions teamatlet. Du må ikke få det selv, Thomas. Og mig selv, Jonas Bjørneskjold, 0 gange regionals atlet. Og det handler jo om det nye åben, og det vil sige, det handler ikke om regionals længere overhovedet. Men det handler til gengæld rigtig meget om alle de her fantastiske, dejlige jollies. Fordi det, der jo er ved at ske, det er, at vi er ved at lukke en konkurrence, hvor man kan vinde ikke mindre end 2.592 af disse fantastiske lige præcis, dåser. Og den kan man vinde. Og man er stadig ikke med i spillet om at vinde det, hvis man kommenterer i løbet af det her opslag, og man smider bare en kommentar i løbet af udsendelsen, og så er man med i det store spil. Og så via en hemmelig algoritme, så bliver det udtrukket her til sidst, og så får jeg det at vide. Men Du skal lige mute. Jeg kan godt høre, at jeg skal mute. Jeg får helt godt sådan noget. Det er rigeligt, at høre dig én gang. Jeg behøver ikke høre dig 2 gange. Mener du det? Nej, det er fedt. Du er sød stemme. Du er så sød, ja. Jeg ved det. Ja. Nå, hvad er det? Vi skal til en masse spændende ting i dag. CrossFit-nyheder, og vi skal snakke 2025, men vi skal også selvfølgelig tale om det endelige leaderboard, hvem der er kvalet, hvem der ikke er kvalet. Nogle honorable mentions, dem der fortjener det, because they're worth it. Men jeg synes, vi skal starte med lige et øjeblik. Jakob, det har jeg ikke aftalt med dig. Nej. Men lige giver dig lov til lige at sige hej til folk derude. Du er ikke blevet præsenteret rigtig de andre gange. Vi andre har fået lov til at sige hej mange gange. Nej, det er rigtigt. Ja. Tak for at du er med. Jo, tak. Jamen, jeg er glad for, at jeg måtte være her. Og sidde med ved det bord, som du siger. Så det bliver fedt at nørde lidt CrossFit, og ikke bare sidde og trykke på nogle knapper og sådan noget. Ja, du fortalte os lige tidligere faktisk, at du engang har været rigtig CrossFit konkurrenceatlet, så du er ikke kun speaker og creative director og sådan noget. Du har faktisk engang. Altså jeg har i min, altså det er virkelig mange år siden, så var jeg på, jeg tror det var måske, man kan ikke helt kalde det konkurrencehold, dengang det var det. Men nej, jeg var på det gamle Team Nordvest i mine yngre dage. Og ja, så jeg har haft noget med konkurrence at gøre, og hvor jeg ikke bare står og snakker i en mikrofon. Men nu er du et lille nips. Nu er jeg bare et lille snowflake, altså, så det er også fint. Ja. Vi har nogle CrossFit News til jer. Kan vi få den fantastiske ned i bunden der? Men ligger vi noget... Hvem lægger noget underlæg på? Noget underlæg, det gør du. Det er du god til. Yes, godt. Vi skal til vores breaking-ish news om CrossFit. Er det her kamera? Det er det der kamera. Skide godt. Ja. Jeg vil lige starte med at fortælle jer, Amanda Barnhart, vi har jo talt en del om det her med, at 24-vægtene var for lave, og 23-vægtene var for lave. Det var dig, der talte om det til at starte med, Thomas. Ikke at de nødvendigvis var for lave, men i hvert fald at de var noget lavere, eller nemmere at løfte for kvinderne, end det var for mændene, for der var så stor forskel på de tider, man så. På den anden side, når vi kommer til at snakke og gå lidt mere dybden med 25 og sådan ting, så ser man ret stor forskel på mænd og kvinderne igen, men i mændenes favør, og det har måske noget at gøre med, at mændene generelt set er bedre til at bruge kalorier, og måske også endda bedre til at lave muscle-ups. Men det kan vi snakke meget mere om, når vi når dertil. Men Barnhart er i hvert fald ude at sige, hun synes ikke, det er fair et eller andet sted, at nogen som hende, som er vigtige, er nogle barbell-specialister, som gerne vil op og løfte alle de tunge vægte, at de ikke får lov til at vise, hvad de rent faktisk kan. Og man kunne så måske også sige noget om, at man ikke får lov til at lave en score, hvor det kun er nogle enkelte, der løfter den sidste vægt, men det i stedet for, at det handler om, hvor hurtigt man gør det et eller andet sted i slutningen. Hvilket er lidt hendes pointe. Det er spændende, hun lige charmer ind, og der er flere andre kvindeatleter, som har været at sige det samme. Det er grundlæggende budskabet. Et eller andet sted lidt ligestilling mellem mænd og kvinder, de skal også have lov til at have en tung vægt, kvinderne. Så er der 23 score adjustments, som vi har skrevet ind i programmet og skulle snakke om. De er simpelthen ikke kommet, og det er lidt spændende, fordi at vi mangler stadigvæk 23, 24 og 25 video reviews med score adjustments, og der har været nogle vanvittige score adjustments de andre gange. Så nu kommer vi til, hvem der har vundet i Danmark og sådan nogle ting senere, hvis ikke man har set dem. Vi har faktisk også nogle videohilsner, ja. Og den kommer vi til lidt. Men man kan sgu ikke rigtig vide, hvor det lander hen endnu, fordi der er virkelig nogle adjustments, der skal lave. Både i første omgang til workoutsene, og så en gang i januar ved man først, hvem der er kvalet til games. Og vi kommer lige tilbage til tidslinjen om et øjeblik.
Fitness in Cape Town, en sanctional, som vi fulgte meget til sidste år, fordi André Houdet, han var lige ved at snuppe pladsen i de første par dage, klarede det virkelig, virkelig godt. Det var der, jeg tror, man virkelig så, at han kan det til de rigtige konkurrencer. André har været til regionals før, klarede det fint nok, men jeg mener mere, at han var tæt på at tage pladsen. Ikke? Det var overraskende, men viste, at André, han ved det kraftede mig. Er udsat på ubestemt tid. Det, der skete for 1,5 uge siden, det var, at man først fik at vide, at de ikke kunne holde det, da de havde tænkt sig det, fordi at der skulle være en anden sportskonkurrence, og kommunen, kan man sige, altså i byen der, de har sagt, at I kan sgu ikke lige, vi tager nogle andre, det er jer, der får stedet. Ikke? Nu er det så udsat på ubestemt tid, fordi de simpelthen ikke kan finde ud af at holde det der. Jeg ved ikke lige, hvordan man kan ende med at udsætte det på ubestemt tid, men Sydafrika er altså heller ikke sådan helt 100% en retsstat, som man kender det. Det er lidt et spicy sted. Lidt mere sådan, hvem kan lige lægge flest penge under bordet, eller? en gang imellem er det lidt sådan. Det er jo Sydafrika og Cape Town er jo kendt for kriminalitet og sådan ting, så jeg tror, at... Corruption. Ja, lige præcis. Okay, vi springer hurtigt videre til danskere, der har været ilden andre steder end i Åben. Det er German Throwdown, hvor vi jo har haft lidt post fra Rasmus Horslev fra Aalborg Sportshøjskole. Og hvis jeg starter med ham, og hvordan han klarede sig. Jeg vil også bare tilføje, at det var Rasmus selv, der kontaktede os omkring, at han skulle til konkurrence i udlandet. Om han skulle byde ind med at lave den her turen går til. Og det er super fedt, at folk de skriver til os, fordi at især under tidspunkter som Open eller Games, der kan vi ikke holde øje med alle de her ting her selv, altså at opsøge folk altid. Så det er rigtig fedt, at de sidder derude også og opsøger os, så vi ligesom kan dele jer. Og nogle gange er der mulighed for, at det giver god mening at gøre, nogle gange er det ikke. Men den gang, der passer det perfekt med, at vi kunne gøre det med Rasmus. Så skud ud til, at han opsøgte os. Det er faktisk en virkelig, virkelig god pointe, fordi det er enormt svært at holde styr på alle de danskere, der tager konkurrencer derude. Så rettelse til opslag en gang imellem, fordi vores redaktionsarbejde er sgu bare lidt presset, når dengang trods alt i sidste ende er lidt et hobbyprojekt det her. Det er ikke noget, vi tjener point på endnu, det kan jeg i hvert fald godt afsløre. Om vi så er ved at måske ikke at gå så meget minus, det er en anden historie, men det er svært at løbe det op. Så meget mere, skriv til os, giv os tips, hvis I kender nogen, eller hvis I selv er nogen, der tager konkurrencer, eller også bare nyheder derude. Det er sgu ikke så meget nyheder, der kommer til os så meget, som at vi bare hele tiden spørger, hey, hvad så, er der sket noget nyt? Sker der noget? Ja, præcis, det er det. Nå, men Rasmus klarede det faktisk ret godt i eliterækken til German Throwdown og fik en 9. plads. Lukas Gråle, som vi kender, fik en 15. plads. Og Adrian Mundweiler var det eneste navn i top 10, og sådan virkelig kendt, og som er et stort navn. Han tog til gengæld førsteplads ret overbevisende. 120 point foran andenpladsen, mener jeg. Jeg kendte hverken anden eller tredjepladsen af navn, men altså, bare for at sige, niveauet til den her konkurrence var altså relativt okay, og i toppen var det ret stort i begge kategorier. Men ikke en sanctioned event endnu, og det er jo en vigtig ting at huske på. Men er det kun licensed, eller hvad? German Throwdown er faktisk ikke engang en license. Men det er næste gang. Jeg synes bare, jeg så på deres hjemmeside, at der var sådan et CrossFit. Jeg tror, der er noget med, der er German, og så er der også noget Berlin Throwdown. Ja, Berlin Throwdown er på, ja. Vi googler det lige, så ser vi, om vi har fundet af det i løbet af udsendelsen. I kvindekategorien, der var der også en dansker, der blandede sig. Trine Wissing fik en 11. plads. På førstepladsen var det Karin Frey. Og der var også en anden, dansker med, Anne-Sophie, jeg kan ikke huske hendes efternavn, men det var også for Sportshøjskolen i Aalborg, som stillede op i German Throwdown. Lidt længere, jeg kan ikke lige huske hendes, den har faktisk ikke lige fået skrevet noget, kan jeg se. Hun stillede op i. Ja, hun stillede op i den anden kategori, ikke? Det kan jeg ikke huske noget, men jeg ved i hvert fald blevet tippet om, at hun deltog, og så havde vi faktisk også 2 hold med, som har deltaget, og det har været Trinity. Jim har været afsted, og så 8800 CrossFit, som så er Viborg, der har stillet med et hold. Jeg ser lige, om jeg kan finde et pladser, mens jeg siger det sidste, fordi at Karin Frey, som du kender, Thomas, er navnet, eller hvad? Nej, det siger mig ikke så meget. Vi har set hende til regionals i Europe, i Berlin, mener jeg, hun var med, hvor hun blev... Altså hun klarede sig, som man lagde mærke til hende, men det er igen bare for at sige, det er ikke et navn, man kender vildt godt. Og så Angonese Manon, som blev 17. plads, tror jeg, til Europe Regional i 2018 i Berlin, blev første og anden plads i den konkurrence. Det er niveauet der. Og så havde vi en anden konkurrence, hvor at Lars Christensen, 5. plads samlet til Torian Pro, som altså er relativt stor konkurrence i Australien, hvor han også vandt et event. Og Thomas, Lars Christensen, vil du lige fortælle folk, altså vi har nævnt ham i forbindelse med Open, men hvem er Lars Christensen? Ja, Lars Christensen, som han også selv har postet på sine sociale medier, kommer fra CrossFit Herning af, hvor han var tidligere medejer af det. Og der kunne man se, at der var kommet et fint avisopslag, eller en lille artikel i hvert fald i det lokale dagblad i Herning, hvor der stod, at han havde solgt sit gym til sin svigerinde, tror jeg det var, som så havde overtaget det. Og han har så selv rejst til Australien sammen med sin kæreste eller kone og 2 børn, og ja, har et gym der og træner ellers bare
fuld tid, og jeg tror, han går ret målrettet efter at komme til games, i hvert fald som masteratlet. Og man må også bare sige, at han har jo virkelig udviklet sig i løbet af de her 3-4 år. Så dem, der laver den undskyldning og siger, men det er også fordi, jeg er blevet for gammel og sådan ting. Han er jo et godt bevis på det, at hvis man, selvom man har 2 små børn og sådan ting, men hvis du prioriterer din træning... Hvorfor så der peger på mig? Men altså, jeg skulle til at sige, at jeg peger på os alle sammen. Ikke? Ja. Og det er jo også det, jeg har fundet ud af med mit Open eksempelvis, at man er nødt til at skabe sig nogle bedre forudsætninger, hvis man vil konkurrere mod dem, som ikke har børn i hvert fald, og ikke har fuldtidsarbejde, men måske studerer på halv tid for at prioritere crossfitten. Der er han et godt bevis på, at det kan godt lade sig gøre, hvis man går efter drømmen og udvikler sig i en relativt sen alder i 30'erne. Og altså vinde det vind til sådan en konkurrence, hvor du har Samuel Quant og sådan, altså sådan virkelig dygtige atleter med Games-atleter, Matt McLeod, og altså sindssygt imponerende. Altså sådan, det må man bare sige. Og for ikke så lang tid siden også, som vi snakkede sidst om, vandt den her masterkonkurrence i Fitness International Championships. Og den sidste nyhed, vi har til jer, det er, at CrossFit er tilbage på de sociale medier. Woo! Det er så kun lige CrossFit Training, kun på Instagram, og CrossFit Training-kontoen, vi fulgte den for eksempel i forvejen. Grundlæggende reklame for deres level 1, level 2 og level 3 kurser. Men så kan man i hvert fald følge det. Skide godt. Ja, jeg vil gerne have en kundekanal med de der tutorials hjemme for den der helt sleazy dagligstue. Ja, de nye workout-videoer der, de laver. Der, hvor de bare står med sådan nogle water jugs og laver helt basic øvelser. Ja, rejse op fra sofaen, som en øvelse. Faktisk bare lave knæløftninger midt i stuen. Ja. Det ligner bare, at de har fundet sådan en stue fra 70'erne. Også fordi, og filteret er lagt sådan, det ligner sådan Ted Bundy's living room, kalder de det sådan... De gamle mediefolk kalder det sådan lidt med et ord til Bundy's living room. Jamen, det ligner sådan en sitcom-setting der, ikke? Ja, men det er også sådan lidt massemorder sitcom. Ja. Jeffrey Dahmer der. Ja, et eller andet. Spiser folk efter han lavede sin CrossFit workout. Nå, men det var nyhederne, vi havde til jer. Det var breaking-ish nyhederne. Ja. Hvis vi lige skal nå rundt om, hvor vi er med workout 20.5, som Castro kalder det med sit amerikansk, så har vi lavet en lille sjov video, der summer den op, inden vi lige snakker om workouten. Og den får vi på lige om et øjeblik. Men jeg vil bare huske at sige til jer alle sammen, at der var i den her uge, det var den sidste workout, og nu er det slut, og nu kan man træne normalt igen. Men lad os se, hvad Miley Cyrus og andre havde at sige til det. Relaxing, get into it. Som I kan se her, så handler det om, at workouten, det var Ringenes Herre af det ord, som vi umiddelbart lige fandt på. Fordi det handlede rigtig meget. Thomas, måske lidt det ved ikke, det kan du lige sige, hvad du synes om det, Thomas. Men det handlede ret meget om, kunne man lave ring muscle-ups, kunne man ikke? Hvor mange kunne man lave? Kunne man lave dem i store sæt, som de store atleter, der har lavet dem 3-4 sæt, eller lignende, og bare blastet through dem. Og så var der 120 wallballs. Og der var 80 kalorier på romaskinen. De 120 wallballs til kvinder og mænd, præcis som det plejer. Ring muscle-ups 40 i alt. Men det, der var nyt, og som var helt smadret sociale medier, selvom CrossFit ikke selv har dem, det var jo, man måtte partition as you like. Lidt som i gamle CrossFit workouts. Murph i helt gamle dage var også partition as you like, inden man fik den i de her 2 games-formater. Det har vi aldrig set før til Open, og det var ikke noget, folk havde gættet på velkommen. Nej. Jeg synes, det var fedt. Ja. Jeg synes, det var mega fedt. Altså... Vi kan snakke om sådan, ja, det er en test af fitness, men altså strategi vil altid spille ind i fitness. Altså, så jeg synes, det gav mening at også få det aspekt ind i workouten. Og så gælder det bare om, så er man nødsaget måske til at prøve den og lave den 2-3 gange, hvis du skal se, hvad der giver mening. Altså, størstedelen har i hvert fald lavet den 2 gange, for at forbedre den markant ved at lave den nummer 2 gange. Og jeg synes, at det er et fedt aspekt at få med. Så jeg synes, det giver mening. Altså, vi havde jo sådan en diskussion om, at grundlæggende handler CrossFit jo om at teste ens fitness. Altså, hvad kan du? Altså rent fysiologisk ja, de 4 domæner. Ja. Og, ja. Eller de 10 domæner, som det i bund og grund er, ikke? Jeg synes, det lød som om, du sagde de 4. Nej.
Plus 6. Du har kun 4. 10, yes. Men uanset hvad, så snakker vi jo om, at det her sådan, at der er meget taktik generelt i CrossFit ellers. Nogle gange så er der lidt, hvor hvis man nu skulle lave 40 muscle-ups i træk, skulle man så lave 3 store sæt, og så dele de resterende op i 2 sæt. Eller skal man lave 10-4, eller du ved, det kunne være taktikken eller strategien, altså man kunne lave en plan for det repskema, man vil lave. Men det er mere eller mindre kun sådan pacing og sådan noget, der er jo i. Ja, normalvis, eller hvor tæt skal du sætte dit udstyr fra hinanden, så du ikke som kan betyde ret meget, indvendt jeg lidt, da vi diskuterede. Men uanset hvad, så er det i hvert fald noget, der er lige for alle. Her til gengæld, der er det ikke lige for alle, hvordan folk ender med at lave workouten. Altså uanset hvor meget man tror, at folk ender med at gøre det på den samme måde, fordi de har regnet det smarteste ud. Så hvis man kigger alle videoerne igennem på Games side for de atleter, der har smidt nogen op, så har jeg nærmest ikke set nogen, der gør det ens. Der er jo det her, lige pludselig så bliver taktikken et stort element, og jeg synes, det er super spændende, at man kan lige pludselig sige, at den kloge narer den mindre kloge. Altså hvis du kender dig selv bedre og ved præcis, hvordan du kan optimere 100% på den her workout i forhold til det, du kan og din kapacitet, så kan du få en bedre score end nogle andre, der måske er bedre form end dig, men som ikke har været lige så smarte. På den anden side, så har vi altså også det her kor, der er over på den anden side, der er sur over det, fordi at de mener ikke, at det er den samme test, man så laver. Og når folk skal til games eller vinde de her championships, national championships, så er det ikke fair, at man gør det på den her måde. Og det er jo så spørgsmålet, hvad synes du om det, Jonas? Altså, nu bliver vi næsten uvenner af bilen på vej hen, fordi jeg synes, at det var, jeg caller lidt bullshit på det, at den årsag, at altså 3 ting. For det første, så er en test jo aldrig fair, fordi hvis det havde været 40 ring muscle ups først, så var der bare rigtig mange, der var blevet helt smadret på det til at starte med. Altså, det havde betydet endnu mere, hvis ring muscle ups blev lånt til at starte med, at man skulle igennem de 40. Jacob Heppner har jo lavet den 40, 120, 80, hvor han netop tvang sig selv til at lave de 40 først, og man kan sige, og det gør han meget langsommere end den tid, han har postet. Altså det er cirka 3 minutter langsommere. 3 minutter, ja. Og man kan sige, og du kan se på alle andre i løbet af det her Open for eksempel, hvis vi tager clean and jerksene for eksempel, hvis du måtte have fordelt dem i forhold til boxjobsene, som du ville og sådan nogle ting, så vil alle nok have lavet, nu forestiller jeg mig bare det, clean and jerksene først, sådan så du var mest frisk på de tunge vægte, kan man sige. Hvis du havde fået lov til det, så er der måske nogen, der har klaret det, som ikke klaret det. Og på den måde ville det have været mere fair for dem, fordi folk har forskellige styrker og svagheder. Her får du muligheden for via din klogskab, som du siger, og ligesom gøre op for din svaghed på nogle punkter. Men grundlæggende så burde alle de bedste atleter jo ende med at finde den bedste metode for dem. Vi er enige om, det ikke er den samme, men ellers så har de kraftedeme en dårlig træner, eller også så er de virkelig dumme. Grundlæggende. Altså, fordi jeg er med på, at det kræver noget taktik, men så svært er det heller ikke at finde den bedste metode, når du får lov til at prøve det 2, 3, 4 gange, hvis du virkelig mener det. Jeg vil sige bare, det hører det at være en god atlet til, at kunne kende sig selv og kunne lave en workout efter det. Det er hele tiden den der sådan threshold-træning, ikke? Og det der med at sige sådan, ja, men den hører ikke hjemme i Open, og jeg vil hellere se den til en anden konkurrence og sådan noget. Altså, jeg synes bare, det hører lidt fortiden til. Altså, CrossFit skal jo også blive ved med at udvikle sig og få flere og flere aspekter ind i det. Og taktik er jo bare en mega stor del af sport. Og hvis CrossFit gerne vil være en sport, som det jo er, så synes jeg også, det skal være en del af det. Og selvfølgelig også en test. En brede test. Det er faktisk lige præcis det, jeg synes er spændende med hold CrossFit. Især nu, hvor vi er nede på 4 personer frem for de 6. Måske, at det ligesom er blevet både stadigvæk spændende at se, for 6 var bare for mange at se på nogle gange. Men der er meget mere taktik i hold CrossFit. Hold workouts, der er meget mere, man skal snakke om og planlægge og tænke, og man skal næsten have der er nogen, der snakker om, i hvert 6-personsholdene, i amerikansk fodbold kører med sådan nogle wrist-wraps, hvor man kan skrive på. Hvor man kan skrive webschemet og ændre det undervejs, og have en plan A, plan B og sådan nogle ting, så man ikke, når man er stresset, skal stå og tænke over, hvordan vi kører, hvordan deler vi repsene op. Det synes jeg begynder at sige, det er fandme spændende, for det er meget mere sportsagtigt, end når du grundlæggende bare kunne tage folk og lave en Wingate-test. Wingate-test er dem, der ikke ved, det er en 30 sekunders max test på en bike. En bike-erg nærmest, hvor man så har det, altså skruer op for niveauerne. Så ser man, hvor mange kalorier folk kan, eller hvor mange watt folk kan træde, og det er en af de mest videnskabelige måder at teste anaerobisk kapacitet på. Det kunne du grundlæggende lave i stedet for de fleste CrossFit workouts, hvis der ikke måtte være taktik, hvis ikke er mening. Det er sådan hele min... Altså jeg er helt med på den præmis, I stiller op begge to. Og det her med, og jeg tror, hele diskussionen går ned til, skal sådan taktik være en større del af CrossFit, eller skal vi kun teste på ens workouts, hvor det er den fysiske kapacitet, der spiller ind? Og jeg synes sådan set, at det er okay, at man også har et taktisk element i CrossFit, som kan spille ind i en enkelt workout. Altså jeg synes, det var lidt problematisk, hvis man skulle gøre det på alle 5 workouts, fordi så vil du lige pludselig begynde at teste, hvor god er du taktisk i 5 forskellige workouts. Men nu får vi jo testet det i en enkelt workout.
Og personligt kan jeg egentlig godt lide det format. Altså, vi kan også godt tage udgangspunkt i, altså den måde, jeg lavede det på første gang, var væsentligt langsommere, fordi jeg havde mange flere rotationer på romaskinen. For eksempel skulle jeg over på romaskinen og ro 8 gange 10 kalorier, mens at anden gang jeg lavede den, der skulle jeg komme over og ro 3 gange, altså 20, 20 og 40 kalorier. Så jeg sparede sindssygt meget tid lige pludselig på ikke at lave så mange skift og transitioner, og det var næsten nemmere anden gang, altså hvor jeg gjorde det på den der måde, og alligevel gik fra 18 minutter til 15 minutter. Altså det er en ret vild forbedring, og det synes jeg er meget fedt, at man kan få lov til at lege med, når man nu har næsten 4 dage til at lave den, ikke? Den sidste, tror jeg umiddelbart vil trække, er at Chaos-eventet til CrossFit Games 2018. Det sidste Games under det sidste gamle format, så vil jeg huske, ikke? Eventet, hvor de eliterne ikke fik at vide, hvor workouten var. Det synes jeg også er genialt, og det er jo derfor CrossFit og International Fitness, Functional Fitness, det der F3 eller hvad det hedder, det er anderledes, for der kender man testen i forvejen. Grundlæggende så skulle CrossFit jo bare være 1 AM snatch, den der Wingate-test på 30 sekunder, og så 5 km roning. Bum, så kan du have testet folk, hvis du vil til en ren fysiologisk kapacitet. Men det er jo ikke det, man laver i sport. Sport tester man meget andet, hvis man kan få lov til at sige det. Men det er nok de samme mennesker, der synes, Chaos-eventet var dårligt til Games, og at det her event var dårligt til Open. Så det er lidt 2 skoler, ikke? Ja. Det vil jeg gerne anerkende også et eller andet sted. Ja, en stor ting i CrossFit er jo også, at man hele tiden tester nye workouts fra år til år, og sammensætter dem på umådeligt mange måder. Og det snakkede vi lidt om, at det her det var 10 års jubilæet for Open, så at det måske bare var 5 repeats, vi skulle lave, hvilket jeg synes ville være lidt ærgerligt, fordi at det er jo en del af CrossFit, en stor del af CrossFit er nemlig, at man laver nye workouts altid. At det altid er konstant varieret, ikke? Altså konstant varieret, som er en af hoveddomænerne også i CrossFit. Men jeg synes også, vi skal lige høre, nu kan jeg se, der sidder 51 og kigger med. Ja. Så måske kunne man lige høre, hvad folk selv synes, eller hvad folk, der sidder og ser med, eller hører med, synes om workouten. Altså var den fed? Var det noget juks, og der skulle være strategi, eller hvad synes I? Det skulle bare hedde 40 muscle-ups. 80 kalorier, 120 wallballs. Hold op. Altså det her, prøv at overveje, hvis det havde været en separator. Men det kloge ved, at Castro har programmeret på den måde, han har gjort på, det er, at han netop har kunnet lade folk altså ringmuscle fylder stadig virkelig meget i workouten, men alle dem, der ikke er så gode til dem, de kan partition dem løbende imens det andet. Ja. Plus dem, der slet ikke kan ringmuscle de kan stadigvæk føle, de laver med i workouten, uden at man har taget fra eliteatleterne og skulle starte med 15, eller hvad var det? Var det Lefteris 220? Theofanidis 220 i første sæt, eller hvad lavede han? Altså, Theofanidis startede med at lave 20 i første sæt. Præcis. Og 10 og 5-5, tror jeg, det var sådan han... Og det kunne han ikke have gjort, hvis muscle-upsene havde ligget til sidst. Ja, i første, som åbner. Ja, Patrick Vellner lavede også 16 eller sådan noget i sit første sæt. Paddy. Jeg tænker faktisk, Jakob, at når vi nu går lidt videre nu og kigger på nogle workouts, så ser vi lige, hvad folk skriver ind til os med den her workout. Ja. Så skal vi til at kigge på nogle atletvideoer. Så hvis du lige er klar til det. Det er i hvert fald mig. Skide godt, fordi at, jeg ved godt, vi tager ikke talt så meget resultater på dem endnu. Men lad os lige få en video. Jeg tænker, vi starter med, du er klar med en der. Det er Christina, du sidder klar med? Nej, jeg er klar med lige den, du gerne vil. Ej, hvor er du lækker, mand. Jeg synes, vi skal høre lidt, hvad Jamen, jeg vil bare sige, at Christina har jo, bare lige for at lave en kort introduktion, stillet op for Butchers Lab jo, og været på Games-holdet i 18 sammen med Rebecca Wittesson og Rasmus Svartegren og Julian Markvits, som har været vores gæst i under 2023, og laver altså sit bedste placering nogensinde til Open, og tager faktisk en anden plads. Det skal vi nok gå endnu mere i dybden med. Men så har jeg i hvert fald en kort introduktion til den video, I skal se lige nu. Men inden du sætter på, så det vi har spurgt hende om er, hvad synes du om det års Open, og hvad er hans planer for sæsonen fremover? Fordi de har fået lidt forskellige ting, blevet spurgt om de her. Vi hører den? Ja. Hej så, jeg hedder Christina, og jeg har sgu også været med i Open. Hvad synes vi om Open i år? Jeg synes, det har været virkelig, virkelig sjovt. Fed workouts. Som der nok er blevet snakket om, så har det et andet setup for i år, end det plejer. Hvilket jeg synes har gjort det mere omfavnende i forhold til at få så mange med som muligt. Workout-wise synes jeg, at det har været sjovt, men jeg tror, det havde jeg synes lige meget, hvilke workouts der har været budt på. Det er måske ikke lige dem, jeg havde valgt selv, hvis jeg skulle planlægge mit eget Open, men jeg føler, at jeg er virkelig blevet udfordret på mange af mine svagheder, og jeg har kunne løfte mig selv op i forhold til at se, hvor jeg har rykket mig fra. Så
Det har været mega sjovt. I forhold til Open, så har jeg primært kørt det for at forhåbentlig have kvalget mig til nogle forskellige sanctionals. Starten var det ved første have været Dubai, hvilket jeg ikke har kvalificeret mig til, så mega god start. Men lad os nu se, der er jo forhåbentlig andre i løbet af året, så alt i alt sindssygt godt. I forhold til favorit-workout, jeg synes helt klart, at det første er noget af det sjoveste. Den første workout, høj puls, lav vægt, burpees. Men alt i alt synes jeg, det var virkelig, virkelig sjovt, og glæder mig allerede til næste år. Ikke? Det er vel et meget godt tegn. Så, vi ses. Så er du tilbage, mand. Fedt. Godt, du lige laver introen der. Begynder du at overtage min navke? Undskyld. Ja. Du er vel en slags nummer 2 gæstevært. Ronner var den første, der var gæstevært. Du er vel nummer 2 gæstevært på en måde? Det kan vi godt lege. Okay. Så åbner jeg lige en Jolly. Yes, sir. Husk at skrive nogle kommentarer, så I kan være med til at vinde nogle Jolly. Men det Christina taler om her, det er jo blandt andet faktisk, at hun... jeg synes faktisk, hun er meget sådan realistisk, eller hvad skal man sige, hun er ikke sådan, så hun danser bruse over sin bedste placering indtil videre. Jeg tror, at hun ser frem til en sæson, hvor hun gerne vil have nogle store sanctions. Hun havde store personlige ambitioner i år. Altså som individuel atlet, det fortalte hun om, da vi snakkede med hende til Butchers Classics, hvor at, jeg havde hende og Rebecca forbi til lidt interview, og hun ville gerne have været til Dubai, hvor hun ikke kommer med, siger hun. Jeg ved ikke lige, der er nok lige noget video-review, der skal være færdigt og sådan noget, før vi køber den 100%. Alt i dag er super. Video-reviews er ikke færdige, alle scorer er ikke nødvendigvis færdige, og der mangler ligesom noget komme helt på plads. De har helt til den 16. december ligesom til at review alt og plotte ind og alt det der, ikke? Jamen helt præcis, hvis jeg lige skal sige det, så har de indtil den 16. december til at finalize video-review, både for National Champions og Top 20 worldwide, og så er Open Leaderboardet finalized. Men så er der indtil januar, hvor folk bliver inviteret, og der kan komme backfields og sådan nogle ting. Så der er faktisk først i januar et helt sikkert svar. Så alt er pending? Alt er super pending. Det er bare lige så det forbehold er taget, så behøver vi måske ikke tale om det mere. Men i forhold til Christina, så tænker jeg bare, at jeg synes egentlig, at hun skulle være noget mere glad næsten. Altså, det er da en flot performance, hun har lavet. Kæmpe skud til Christina. Ja. Altså, jeg synes, hun har gjort det sindssygt flot. Og et eller andet sted, så er det jo... Er det ikke sådan første år, hvor hun sådan, ligesom prøver kræfter med individuelle atlet? Som rigtigt i hvert fald, ikke? Hun kvalede jo sidste år til Dubai, og har været afsted faktisk der. Ja. Og nu snakker vi om, hvor mange. Det er 30 atleter, der kvaler på kvinde- og herresiden. Og som det ser ud lige nu, man kan også se Julie Hårgaard Nielsens navn på det her leaderboard, og der ligger hun altså 28, Julie Hårgaard. Så hun ligner en, der kvalder til gengæld, mens at Christina, hun ligger så nummer 40, ikke? Så hun ligger et godt stykke uden for de top 30, som så kvalder. Så hun har været afsted individuelt før, hun har også været til French Throwdown og gjort det ganske udmærket. Der er blevet en 14. 5. plads, hvis jeg husker rigtigt her. Men det er i hvert fald første gang, hun får lukket så mange huller til Open, hvor hun ikke får rigtig mange point. For eksempel en dødløft-workout, som har været en udfordring før, fordi hun har haft nogle rygproblemer og sådan ting. Og faktisk får lukket også nogle huller i forhold til sin vægtløftning. Klarer det rigtig fornuftigt i sin clean and jerks på den tunge vægt, som hun også fik op. Og det er ikke noget, der har været muligt for hende tidligere. Så hun har fået lukket rigtig mange huller, sammenlignet med, hvad hun har gjort de senere år. Ja. Hun sagde også, at hun ville ikke have programmeret Open sådan her, hvis det skulle have været hendes Open. Så på den måde kan man sige, det synes jeg er flot, at hun alligevel får den anden plads, kan man sige. Ja. Og hun var, altså, i de første par uger virkede det også, som om hun var en contender, synes jeg. Altså på pointene. Men så var der uge 3-4, så begyndte det ligesom, der var ligesom kun 2, der kunne kæmpe kampen. Skal vi tage nogle kommentarer i forhold til ja, lad os høre, så kan vi lige lukke den måske stille og roligt. Niklas skriver, super interessant med det taktiske aspekt, som har fulgt langt mere i 2005. Spændende at se, om der er flere danske internationale konkurrencer, der implementerer denne form for events. Og vigtigst af alt, helt inde med Jakob, at CrossFit også har noget med strategi at gøre. Perfekt, Niklas. Ja. Og så skriver Maria Flint, at hun synes, det er super fedt, at man selv måtte vælge, hvordan man fordelte reps. Jeg elsker bare at vælge selv. Ja. Med mine reps. Ja, så... Ja, jeg tænker, at
meget relevant måske, at når vi har set resultaterne for 25 lige om lidt, leaderboardet for kun 25-workouten, så kan vi tage de 2 videoer, som måske er meget relevant at tage i den forbindelse. Enig. Vil du ikke lige tage leaderboardet? Altså lad os tage det verdensleaderboardet. Vi plejer lige at se, hvor gode tiderne er på verdensleaderbordet i forhold til de danske tider i hvert fald. Ja. Så hvis vi tager verdensleaderbordet, vi tager bare som udgangspunkt top 3, og problemet er med det leaderboard, de ser lige nu, det er, at det ikke er blevet renset for scaled atleter. Tager vi mænd eller vi tager mændene bare lige først. Og top 3 hos mændene, det er altså Lazar Dukic, der er den eneste af alle, der har lavet den her workout, er under 10 minutter som udgangspunkt. Men Lazar Dukic, og det ved du måske også endnu bedre end jeg, fik en penalty i den første workout, hvor det var major penalty, altså han tabte 2,5 minutter for ikke at lave sine reps helt lukket ud i snatchene, hvis jeg husker rigtigt. Og det betød altså, at han er rigtig langt ned på det samlede leaderboard efter den store straf. Og spørgsmålet er selvfølgelig, om han går hen og får en straf igen. Han har jo sikkert måske lært af sine fejl og kan tage en verdensrekord i den her workout her. Og så er det altså Patrick Wellner, der er på andenpladsen med 10.09. Og BKG, der er Mr. Consistency, altså han bliver bare ved med at... Tidligere gæst på podcasten også. Ja, tidligere gæst med 10 minutter og 11 sekunder. Og efter et lille et drop i performance på den sidste workout 24, så er han altså igen op at se... Jeg skulle ikke lige fået ham der, Lazar Dukic, med. Jeg har kun Paddy Wellner på, men på det rigtige? Ja, på den der, jeg har screenshotet der. Det er hans skyld. Det er hans skyld. Min skyld. Sådan det. Det er helt rigtigt, hvad du sagde med Laser-personen. Det var ground to overhead extension, han blev startet for. Og så kan vi tage kvinderne. Og det, der er lidt interessant ved at se ved de tider, som vi snakker om lidt tidligere i podcasten her, det er altså, at det er tider, der er 1 minut til 2 minutter langsommere end herrenes. Så det har tydeligvis været en workout, hvor mændene bare er hurtigere i den her workout. Og det er jo selvfølgelig højst sandsynligt på grund af, at de hurtigt tager muscle-ups og kalorier på roeren, ikke? Men det er Samantha Briggs, som er en lidt speciel historie, der laver den på 11.21, men hun, udover hun har fået en straf i den første workout, også major penalty for at lave et fods afsæt i sin burpees. Og ground to overhead extension. Det er faktisk begge dele, hun har fået. Det var begge dele, hun fik endda, okay. Slemme pige. Ja, slemme pige. Og faktisk efter få en skade i 24 på et split jerk, hvor hun kom slemt til skade med foden, og blev set smide billeder op af hende i sådan en støvle, som man får på, når man brækker foden eller springer en akillescene, ved jeg. Er det sådan en donjoy? Ja, nej, en donjoy er jo sådan en, man propper på skinnen, eller på knæet. Så sådan en fodskinne, det ligner en skistøvle faktisk. Men hun formåede at lave workouten alligevel, og ender som her, og højst sandsynligt at lave en verdensrekord i den her tid, eller den her workout. Og Sara Sigmundsdottir kommer ind på andenpladsen på 11.35, altså 14 sekunder efter Samantha Briggs. Og til sidst vores gymnastikekspert Jamie Green ind på 12.07, så en del tid efter de 2 øverste. Så det er dem, der ligesom har lagt linjen for den her workout her. Jeg synes, det der også lige kan sige som de her topverdenstider, det er, at så, hvad skal man sige, hvis du har en kurve, hvis man har en kurve, hvor man siger, i starten, der betyder roning og wallballs alt, altså starten er atletniveauet, fordi så kan man lave 0 ring muscle-ups, så går det til, at roning og wallballs betyder væsentligt mindre, fordi det kun handler om, hvor mange ring muscle-ups kan du få. Hvis du får 1 rep mere, så flyver du tusinder af pladser op på leaderboardet til aller sidst af de allerbedste atleter, som alle sammen har lavet et event med 30 ring muscle-ups, og de fleste af dem har nærmest gjort det unbroken til games for nylig. Så begynder det roning og wallballs betyder mere igen, fordi at jo mere du kan sprinte på dem, især på roeren, du kan tjene et halvt minut på virkelig at kunne sprinte igennem på sådan en roer, for eksempel hvis dine kalorier kan ligge højt, og hvis du kan tage wallballsene virkelig hurtigt. Nu kan jeg ikke huske, om det var Annie tog wallballsene i et sæt, så vil du huske til announcement. Ja, til announcement, hvor hun tog, ikke i et sæt, men hun tog alle 120 til sidst. Ja, undskyld, ikke et sæt, ja. 4 sæt. Okay, jeg tænkte også lige, så kunne bare lige næsten køre sådan en unbroken carry. Og vi har jo lige været til en konkurrence, hvor der var folk, der kørte 195 og 192 unbroken wallball, så det kan godt lade sig gøre. På 6 minutter. Med den letteste? Nej. Bare unbroken. Ja. Ej, på skrid, altså. Men bare for at sige, at der begynder det lige pludselig at betyde, at der er rigtig mange, der har gemt nogle store sæt af wallballs eller ligesom du gjorde, Thomas, til sidst, for ligesom at smadre det igennem til sidst, for så er ringmuscle-upsene overstået, kan man sige. Så man skal være Lord of the Rings, men når alle er Lord of the Rings, så er det hvem, der kan row your boat.
Kæft mand, du er poetisk. Du er en poetisk mand. Det er genialt. Har du noget mere at sige i forhold til workout i de sider der, hvordan det... Nej, ikke andet end vi skal til at kigge på det danske leaderboard, så kan vi få kølet 20-5 ud af vinduet, inden vi skal til det hele sjove, hvor vi skal se på overall scores. Ja, det bliver fedt. Er det damerne først? Men nej, vi tager herrerne igen først, og så slutter vi af med damerne. Ligestilling, ikke? Ja, men damerne er jo faktisk, det har faktisk været rigtig spændende i Danmark, både på herre- og kvindesiden, fordi det var jo meget få point, der kunne afgøre, hvem der gik hen og skulle have billetten til games, hvis de så får godkendt deres scores. Ja, det blev afgjort med sidste workout på begge sider. Præcis. Ja. Så Claus Ugerhøj vinder altså som udgangspunkt den her workout med en tid på 11:10. Så ja, det skal vi nok finde ud af lidt senere i det overordnede, men det var meget, meget vigtigt for ham. Og Thomas Strøyer, altså Mr. Cola Light, Tanktop Thomas. Som stadigvæk ikke har fået dit Instagram-navn. Ja, det er vores fejl, Thomas, vi vil gerne sige undskyld. Det er faktisk Cola Zero, undskyld. Det er meget vigtigt. Det er jo ikke Cola Light, det er jo Cola Zero. Ej, det bliver Jolly. Jeg umiddelbart synes stadigvæk, at Tanktop Thomas det spiller. Det fedeste. Men altså, det er det dårligste. Sindssyg tid på 11:16, han også laver der. Ja. Så nummer 2 i den her workout i Danmark. André kommer altså ind med 11:19, og det er altså ikke mere end 9 sekunder, der skiller ad. Det er så tæt, og det er sådan, hvor man kan sidde og tænke bagefter, var der lige, måske skulle jeg have lavet et større sæt muscle-ups for eksempel, så jeg sparet et enkelt skift. Det kunne have været forskellen. Ja, og det er også vildt, altså Thomas, der kommer ind imellem den. Hvis det havde været omvendt, så kunne André jo faktisk have... Ja, der ville Ugerhøj stadigvæk have haft flere første- og andenpladser, så André skulle vinde over Ugerhøj. Og det der mener, hvis André var kommet først, men så skulle Thomas have været ind imellem dem, og Claus skulle have været på en tredje plads, for at André kunne vinde. Klar. Så Claus skulle afgøre det selv, og André skulle have lidt hjælp. Ja. Daniel Skov, som var med i sidste program, kom ind på 11:59 i samme tid som Lars Christensen. Og det skal siges, at forskellen fra, men i hvert fald Lars Christensen, han lavede den altså på gulvet til den konkurrence, som vi snakker om tidligere. Torian Pro, ja. Hvor de lavede den som event 1. Altså det var det første event her, så det var alligevel, der har de ikke haft mulighed for at lave den en gang før, og lave en tid på 11:59 i første forsøg, den workout, det er så sindssygt nok, synes jeg. Jeg tænker, nu har vi haft de 2 navne oppe. Skal vi lige tage en af dem, atletvideoen, eller vil du gå videre til leaderboard? Jeg ved du hvad, lad os, i stedet for at vi bare snakker tørt tal hele tiden, så kan vi jo godt sige, at hvis vi tager André Hodé, skal vi tage ham. Han blev desværre nummer 2 i den samlede stilling, altså 3 point efter Claus. Men Claus' video tager vi lidt senere, når vi når til det overall leaderboard. Men lad os høre fra André. Hej CrossFit-ministeriet og det danske CrossFit Community. Tak til alle dem, som har hæppet på mig de sidste 5 uger. Jeg er selvfølgelig rigtig ked af, at jeg skuffede mig selv og skuffede jer ved ikke at vinde, selvom det var et rigtig tæt løb. Jeg har været rigtig ked af de sidste dages tid, fordi det ikke rigtig lykkedes for mig at forbedre min workout, og jeg vidste, at den sidste workout, min score ikke ville være god nok, desværre. Og det er jo selvfølgelig klart, at man bliver ked af det, når det betyder så meget for en. CrossFit Open 20 er blot en stepping stone for mig, og jeg har forbedret mig meget siden sidste Open, og jeg ser frem til en masse år endnu, hvor jeg kommer til at køre fuldtid på og prøve at blive så god som muligt, og selvfølgelig nå CrossFit Games som en af mine drømme. Jeg håber, at I fortsat vil støtte mig, og tak til CrossFit-ministeriet, som har dækket Open i Danmark og givet os atleter lidt mere synlighed hos det danske CrossFit Community. Ja, men skide godt. Jeg synes bare, at det er så fedt at høre fra André, altså hvordan han ligesom er helt afslappet med det. Ja. På trods af, at altså, al respekt for Claus og André, at Frederik fik den straf i starten, tæller altså også bare noget i forhold til, at der ikke var en tredje person til virkelig at blande sig. At Kasper ender med at få den her maveinfektion, eller vi er ikke helt sikre på, hvad det var. Men betyder også lige pludselig noget i forhold til, at André havde en dobbelt så god chance i år, som han havde sidste år, vil man måske for eksempel påstå i forhold til den der, ikke? Jo, men det er jo bare en del af gamet, altså. Og det siger jeg ikke, jeg siger bare... Men altså, og jeg faktisk, det her, når man skal snakke om Open i sig selv, synes jeg, at man kan lave en meget god analogi med, at det er lidt ligesom sådan et cykelløb, som Tour de France, eller Giro d'Italia, eller Vuelta a España, de her 21 dage lange etapeløb, hvor det simpelthen handler om at undgå at blive syg i løbet af de 5 uger, undgå at styrte, altså få en skade, undgå at blive taget for snyd, altså...
Det er det jo også. Ja, der kan man også få sekundstraf for eksempel. Altså, man kan få sekundstraf eller major penalty. Altså, samme cykelløbet, der er jo nogle gange set nogle atleter, der holder fat i bilerne, så ligesom dragger på den måde. Og nogle de vinder nogle etaper, fordi de er gode til et enkelt starter, ikke? Hvor man skal trykke hårdt. Nogle de vinder bjergetapperne. Og det samme her er det bare sådan, at fra år til år er de test også forskellige. Man ser nogle, altså samme igen i de her cykelløb, jeg skal nok stoppe lige om lidt med at lave sammenligning. Det er en god analogi, ja. Men hvor man ser, at det ene år, der er der rigtig mange bjergetapper, det andet år, der er måske 2 enkeltstarter. Ikke? Og i år, der har vi også set et åbent, der er noget anderledes, end det var i hvert fald for det, der var for et halvt år siden. Altså, vi har jo kun kort opsummeret set en gang en workout, hvor vi skulle bruge hænge i baren. Sidste gang var der 3 workouts, hvor vi skulle hænge i baren. Ikke? Altså sådan, det er bare en af de små, eller jeg vil mene faktisk ret store forskelle, der har været på de 2 opens. Men det er bare lidt det der med en pointe. Det er, at nu er nogle af de store atleter, lad os sige, det er, Tour de France 97, ikke? Og Froome i år for eksempel blev skadet og styrtet. Chris Froome. Og lige pludselig så er det Bernal, hans holdkammerat på 22 kolumbianer, som ender med at tage sejren. Ikke? Eller Sastre vinder ud af det blå, også fordi at der lige pludselig er Van Baarle væk, og flere andre er taget for doping og sådan ting. Og det er bare lidt det, jeg mener, at André og Claus har virkelig en chance i år, som de ikke måske havde haft lige så stor. Og det er derfor, jeg bare siger, jeg synes, det er fedt, at André alligevel bare tager det som mit mål i fremtiden. Det er games, det skal nok ske, jeg arbejder målrettet mod det. Han er en meget reflekteret fyr, og jeg synes, at det er fedt, også det korte, eller den podcast-interview, vi lavede med ham under Pucci's Classic, synes jeg også bare, han har det der sådan, det er sgu ikke bare fake, at det der refleksion og, hvad skal man sige, mentale game, han ligesom fokuserer meget på, og som om Training Think Tank, som han har samarbejdet med, også har noget at fokusere på. Det tæller sgu noget, når man skal håndtere sådan nogle ting her, at man ikke er stresset, eller totalt nede over, at man muligvis ikke kommer til games. Jeg vil sige, altså han er også bare en atlet, jeg under det, fordi det gør jeg generelt for alle, fordi hvis man arbejder hårdt for noget, så fortjener man også at komme langt. Men han er også bare en atlet, jeg kan huske fra dengang jeg var boksmanager i trykkeriet, ikke? Altså der boede han jo praktisk talt dernede sammen med Mike Bjerregaard og Philip Thun, ikke? Ja. Altså de sov op på sofaen oppe på trænerkontoret, ikke? Og trænede 2-3 pas om dagen, ikke? Og han har bare altid været dedikeret og fokuseret omkring træningen og sat sig nogle mål og nået rigtig, rigtig langt. Og jeg er sikker på, at hvis han bliver ved, hvad jo godt kan være hårdt i det her game her, så jeg er sikker på, at han skal sgu nok komme til games på en eller anden måde. Det er måske ikke som national champ, måske bliver det via en sanction. Ja, det kunne godt være en sanction den her sæson. Det skal man sgu ikke udelukke, synes jeg. Altså, det niveau, han lavede til Fitness Cape Town sidste år. Skal han til Norwegian, eller hvad? Ja, de har fået en billet individuelt, ham og Julian, som de tager afsted med. Det sagde Julian i hvert fald sidste gang, vi havde besøgt ham i under 23. Og han er også en atlet, der er gået all in, altså på CrossFit, ikke? Altså tog ned til Dubai og satte alt der, ikke? Og jeg ved ikke om, jeg mener ikke, han har taget en uddannelse på universitetet, som rigtig mange andre, altså hvor man altid får pisket det i hovedet, man skal til den der skide uddannelse. Han har virkelig gået all in på den her træningsverden, og det skal man altså have respekt for. Ja, 100%. Og faktisk lige for at runde den her CrossFit-ting af med atleter, der har trukket sig, lige sådan som Lukas Høgberg trak sig, så var der jo også en plads, der opstod lige pludselig på det svenske leaderboard, hvor man troede, at Victor Luxved, eller Luxved, jeg kan aldrig... Langsved. Ja, skulle efter mange års kæmpen tage en plads til Games. Så er det faktisk en, der hedder Linus Brosander, som lægger lige nu til at komme til Games. Så det er ikke bare i Danmark, hvor man har set det her, hvor der er nogle atleter lige pludselig, der ikke er en del af toppen længere, som så åbner op for nogle andre, ikke? Men vi hæpper på dig derude, André, og vi skal nok også ramme André til en podcast-episode snart. Han er en af de eneste, vi ikke har haft en kun med ham forbi endnu. Ja. Det er også YouTube. Ja. Er vi videre til altså åbne op for det store åbne? Nej, vi mangler kvinderne. Nå ja, for skal vi ser leaderboardet? Ja, lad os se leaderboardet. Tag kvindernes leaderboard. Kommer nu. Fedt, mand. Boom. Du snakker bare, Thomas. Ja, men altså, Julie, vi snakkede om, hvad der kunne være godt for hende, der kom i den sidste workout, og det var jo en kombination af wall balls og muscle-ups og roning. Altså, også meget den, der manglede, ikke? Altså, jo, klart, altså, men der kunne også godt have kommet de her chest to bars, og måske overhead squat, som har været godt for Frederikke, for eksempel. Så, men det kom altså, det var den anden, der kom, og det viser Julie også med at lave en 22. plads i verden i den her. Hun kommer altså ind på 13.07, hvilket er imponerende, og klart vinder over Christine Erbæk, som er 2'er med 14.40.
Amanda Mathiasen, som kommer ind på 14.42. Flot afrunding af hende også. Michelle Huban, der kommer ind på 15.47, som er blevet lidt af en gymnastikekspert, i hvert fald arbejdet meget på det, og man kan tydeligt se, at hun er blevet dygtigere til det. Og så til sidst Frederikke Fransen på 16.38, og altså et stykke fra de 2 øverste i den her workout. Så med det sagt, så tog Julie simpelthen altså forløbig gamesbillet uofficielt, og fantastisk for hende. Og jeg ved ikke, om vi skal se en video med hende allerede, eller hvad tænker du? Jo, men jeg tænker, at vi tager Julies video. Hun snakker lidt om programmering i Open, og så det her med hendes sæson, som jo er altså bare lige til baggrund, det er, at vi har haft hende først til Games, som hun jo kvalede sig gennem Open sidste år, hvor hun også slog rigtig godt til i verden. Det gør hun også i år, men altså det sidste år er hun endnu bedre til i verden, i Open. Som også var lidt anderledes Open i år, men hun har altså i 2019 haft et Open i februar, så der gik rigtig godt. Så har hun haft et Games i august, der gik... jeg synes ikke, det gik dårligt overhovedet, men jeg tror, at hun var lidt skuffet. Hun ville gerne have været i hvert fald et cut længere inde. Og det har hun også selv sagt, og det snakker vi også med hende om, når vi rammer den episode om det med hende. Ja, vi har aftalt, at vi skal lave en episode med hende. Og så var hun så stillede hun op i VL jo. Hun lavede lidt en Tumi, kunne man næsten sige. En Tia Tumi, der jo lavede Commonwealth Games efter Games i 16 eller 17, eller hvad det var. Det var VM, VM, ikke? Er vi ikke om det? Ja. Og så har hun åbnet nu igen, og så har hun kvalet sig til Games. Og nu har hun jo en hel sæson til bare at blive klar, hvor jeg tror, hun har haft det lidt hårdt med altså den der sæson sidste sommer. Ja, det er jo gamet nu for rigtig mange atleter, ikke? Ja. Og hun er jo hun har jo oven i det fået den der på puklen, at hun ikke kom videre til efter det første cut til Games, ikke? Så altså sådan rent mentalt, så har hun jo ligesom skulle komme over en hurdle, og fedt, at hun er tilbage. Det bliver spændende at se, hvor langt hun når til Games. Det bliver fedt. Men lad os høre, hvad hun har at sige. Ja, vi hører det. Hej. Så er Open slut for anden gang i år. Det har været 5 virkelig hårde uger i den her omgang, synes jeg. Det er det jo altid, men både fysisk og mentalt mega krævende. Jeg synes, programmeringen i år har været bedre end så mange andre gange. Jeg har været med til Open. Altså, jeg er normalt ikke særlig stor fan af Open sådan, som test, og jeg synes ikke, det er de workouts, hvor jeg ligesom brillerer særligt tit, men i år startede det lidt hårdt ud, og så er det egentlig bare blevet bedre. Altså, jeg har været rimelig begejstret for, at vi har fået lov til at løfte tungt flere gange, altså at lave både clean og jerks den her gang, og også til sidst med ring muscle ups i den sidste workout, så det er egentlig bare blevet bedre og bedre, og så kan man jo sige, at udfaldet har været det bedst mulige for mig. Altså nu må vi bare krydse fingre og håbe på, at videoerne de holder i CrossFit-retten, og så at jeg kan komme tilbage til Games. Jeg startede egentlig det her Open med sådan lidt... Jeg følte mig ikke særlig godt forberedt direkte fra Games til VM tilbage i Open, og jeg var ikke specielt motiveret, og jeg synes egentlig, at det var lidt op ad bakke det hele, så jeg er rimelig stolt af, at jeg er kommet igennem på den her måde, og jeg vil egentlig også gerne sige tak til alle jer, der bliver ved med at sende jeres støtte til mig, både i forbindelse med Open, og også bare i hverdagen. Det betyder mega meget, og det betyder bare, at jeg har lyst til at fortsætte endnu, og vise, at jeg stadigvæk godt kan noget, så jeg glæder mig. Jeg glæder mig til den her sæson, den tager fart, og så snakkes vi ved. Yes, og jeg synes, det er genialt at se, hvor glad Julie sidder i den her video, som både hun og senere skal vi også se en video med Claus også der forbehold for, og vi gør. Det er ikke officielt endnu. Hun virker glad. Altså i forhold til... Man må også gerne lige skrive i kommentarfeltet tillykke til de 2 dygtige atleter, som forhåbentlig kvalder sig til Games. Altså man har nu muligheden. Det er fandme en god pointe. Jeg ved også, der er mange, der har skrevet til dem personligt. Jeg har set, der er flere, der har dedikeret opslag til dem og sådan noget. Det er bare, nogen kunne sige, det er lidt præmaturt, men altså, for helvede, vi kan jo ikke vente til december. Altså. Nej. De skal sgu nok rykke videre. Ja, det tror jeg sgu også. Og det plejer ikke at være i Danmark, der er de store ting at rykke ved. Ja, det er lidt ligesom at juble efter en VAR-afgørelse i fodbold, hvor målet bliver sådan anerkendt 2 minutter senere. Det er sådan, vi jubler, når målet bliver lavet, og Julie og Claus til Games, det er det, vi vil have. Nå, men til Julie, der, jeg synes bare, det er fedt at se hende så glad, fordi sidste gang jeg så Julie, og det er slet ikke, jeg håber ikke at udvære dig, Julie, men til Butchers, hun så bare ikke så glad ud. Det gjorde hun sgu ikke. Games lå i hende. Jeg synes stadig ikke, det var dårligt til Games, men jeg tror, hun var skåret for sig, for hun ved, hun kan bedre. Det synes jeg, det er at respektere fuldt ud. Men jeg synes bare, det er dejligt at se Julie så glad.
Ja, det skulle næsten, altså, efter den første workout, som jo var lidt hård for hende i forhold til en 5. plads, mener hun tager i den første, ikke? Det var virkelig ikke lige hendes programmering men måske. Det var lige en 5. plads, ja, men ikke et sekund hurtigere, og så var det en 3. plads, ikke? Jo, og det var minimalerne, men man kan sige, her til sidst viser hun, at det er hende, der skal afsted. Ja. Al respekt for Frederik og Christina, men Julie viser niveau til sidst. Hvor mange point er det, hun vinder med? Det kan vi jo selv se. 5 point. Det er altså ret mange, synes jeg. Og det kan vi jo smide op på skærmen. Lad os få lidt, Bruno. Fordi så kan vi i hvert fald få afviklet kvindernes top 5 i Danmark. Det er dem, vi hylder i første omgang. Ja. Og Julie Hårgaard kommer altså ind med en førsteplads med 11 point, og er altså sindssygt godt kørende i de sidste 3 workouts især. Og Christina Agerbæk, altså med sin bedste åben placering, som vi snakkede om tidligere, med 16 point. Frederikke lige efter Agerbæk med 17 point, og havde desværre en svær open workout at slutte af på. Og Mia Fu, som også bliver ved med at præstere godt, synes jeg, kommer ind med en helt del flere point, 37 point, så det er altså, de 3 øverste kvinder er altså en klasse for sig, stadigvæk i hvert fald i det her Open. Det er en god pointe. Og Mia Fu altså med 37 point, og så Jane Bjørn, som egentlig, ifølge hende selv, ikke har taget det så seriøst igen, egentlig har hygget lidt med det, men er i fremragende form og kommer ind med 50 point. Så det er vores top 5 i kvinderne, som jeg bare vil give en kæmpe high five til. Lige en lille pointer er, at Julie ligger nummer 72 i verden, sidst jeg kigger på leaderboard. Bare lige for at få i forhold til, hvor ligger kvinderne så hen internationalt. Så sidste år lå nogle af de danske kvinder og mænd altså virkelig dybt inde i top 20, for eksempel. Sådan er det altså ikke den her gang. Og så hvis vi tager herrenes leaderboard også, så kommer vi lige straks til også at høre en kommentar fra Ugerhøj. Men så færdiggør vi lige danskerne, før vi måske skal tage teens og masters, eller det overordnede, det kan du lige finde ud af, Jonas. Ja. Men hvis vi lige tager danskernes herreleaderboard, så er det altså Ugerhøj, som vi snakker om, kommer ind med 10 point og 3 point ned til Andrea Houdet. Så har vi Dane Skov, som laver sin bedste danske score, og også en ganske udmærket verdens præstation, hvis jeg har været inde og kigge der også, og kommer ind i en rigtig fornuftig placering der. Han kommer ind med 38 point, men også med forbehold for den her straf, han har fået, som var ret voldsom. Så han har haft en del færre point. Og så ellers Lars Christensen, som også laver sin bedste placering nogensinde i Danmark. Tidligere 8. plads var det, nu er han altså på 5. pladsen i Danmark med 48 point. Så skud ud til vores top 5 herrer, som man også må bare sige har været en klasse for sig alle sammen. Meget enig. Jeg synes, det er stærkt at se også, at Claus, ligesom Julie, også ligesom afgør det til sidst selv, kan man sige. Ikke? Og jeg synes, vi skal høre lidt, hvad det er, Claus har at sige egentlig til den oplevelse. Jeg synes, det jeg lagde mærke til, tak til alle atleterne, der har givet sende os clips. Frederik sender os et i morgen, og Frederik Lidius, kan jeg lige sige. Det kommer ikke nu. Det kommer i morgen, og så lægger vi det ud på vores Instagram. Men jeg synes, det er fedt at se Claus er sådan helt... han siger det selv, det er helt surrealistisk. Så han sidder altså også lidt... Det ligner mig, han sidder på hans bagtrappe, bare åbner for sit hjerte. Det synes jeg, det synes jeg er fedt. Han har sikkert ikke sovet særlig meget nat, ikke? Altså, han har bare ventet på, at den der score kom op for Andrea og bare trykke opdater. Ja, for de ligger virkelig tæt. Jeg tror, Julie vidste godt, den var hjemme, da workout måske næsten er blevet udgivet. Ja, den lå godt til hende. Ja. Hvor Claus og Andrea, de er begge to gode til det. Det er også sindssygt, ikke? Altså, det er jo stadigvæk 9 sekunder, der skiller med den her workout. Ja. Men lad os høre, hvad han har at sige her. Hej venner. Tusind tak for opbakningen derude, det sætter jeg virkelig stor pris på. Jeg er super glad lige nu, selvom det selvfølgelig ikke er officielt endnu. Lige meget hvad, så er jeg super tilfreds med min indsats her over de sidste 5 uger. Jeg havde en hård start med influenza den første uge, så jeg havde på ingen måde troet, at det ville være muligt. Men de efterfølgende workouts, de var sgu meget lækre. Og det gik meget godt, så det er jeg super glad for selvfølgelig. Jeg har haft sindssygt mange gode mennesker omkring mig igennem hele den her proces her, og som har gjort processen optimal for mig, så det er jeg også super glad for. Når det her forhåbentlig bliver officielt, så ændrer det klart mine planer for 2020 i forhold til de sanctioned events, som jeg har kvalificeret mig til. Men det ved jeg selvfølgelig ikke så meget om endnu, så det bliver jeg nødt til at lige vente med at planlægge helt nøjagtigt.
det jeg egentlig bare kan sige nu, det er, at det her det har været en drøm, siden jeg var tilskuer til Games i 2013. Så det er sådan en ret surrealistisk følelse at sidde med lige nu, selvom det selvfølgelig stadigvæk er uofficielt. Og endelig kan jeg tage en hviledag, eller 2, eller flere, og jeg skal ikke lave noget active recovery. Jeg skal egentlig bare spise kage og drikke bajer, så det glæder mig sygt meget til. Men tusind tak for alle beskeder og det hele. Det sætter jeg virkelig pris på. Kan I have en rigtig god aften. Hej hej. Vi er på igen! Vi gør det live! Som den korte radiovis vil sige, rest in peace, Radio 24/7. Skud ud. Skud ud. Ja, stort skud. Nå, Claus, han får kræget sit hjerte ud her lidt. Jeg synes, det er fedt. Han tør næsten ikke tro på det. Det er ret tydeligt. Men det håber jeg, han gør, for vi håber, altså, jeg har set Claus virkelig mange gange til Regionals kæmpe for det her. Han har ligesom prøvet mange år til Regionals. Han har ikke været helt tæt på at kvalde i en meget, meget hård region. Nu får han muligheden her gennem et andet system. Og det er jo, hvad skal man sige, bedre for Claus et eller andet sted, men han har altså også arbejdet for det mange år nu. Det har jo været hans ting, ikke? Så jeg synes, det er fedt at se folk belønnet, som du også taler om med Andreas, som også har kæmpet for det stykke tid nu. Vi får lige nogle øl, tænker jeg, stille og roligt. Er du med på en, Thomas? Eller nej, har du sagt nej? Jeg kører bil. Ja. Skål for helvede, mand. Det er en... Skål. Tillykke til Claus og Julie, og tillykke til alle andre derude også, der har klaret om det er anden plads eller tredje plads. Og vi er ikke helt færdige nu. Vi mangler lige at... det er lidt til danskerne. Men også bare for at sige tak til Jolly for at have støttet op omkring det her. Ja, for tak. at betale vores grafiker Jakob for at lave det her flotte show her sammen med os. Så det er dejligt. Helt enig. Tak Jolly. Tak Jolly. Vi skal også kigge på et worldwide leaderboard. Ja, vi skal, man. Og hvordan det står til der. Men inden vi gør det, nu bryder jeg fuldstændig op i den tanke, som du havde før, Thomas. Det er, så skal vi have nogle kan vi køre honorable mentions først? Vi kører nogle honorable mentions. Kan vi ikke lige gøre det først? Vi skal lige have nogle honorable. Du kan bare tage en af dem, måske, eller flere, jeg ved ikke. Altså, der er altid nogen, der sådan måske går lidt under radar, når man tænker sådan, de bliver der ikke snakket så meget om, men der er bare nogen, der fortjener noget ekstra opmærksomhed. Ja. Han får nok rimelig meget opmærksomhed, men jeg vil gerne lige sende et skud til Paddy Wellner, som måske er den første ginger, der vinder Open. Han synger virkelig godt. Ja, han er cute. Derudover så vil jeg sende et skud til alle svenskerne på leaderboardet. De har gjort det sindssygt godt. Det er et folkefærd, som overhaler de danskere med flere tusind meter i forhold til deres gode placeringer til Open. Camilla Salmonsen-Helmann, så jeg ved ikke, om vi når at se hende på leaderboardet. Hun er fandme klar så godt i år, for eksempel. Det må være deres diæt. Ja. Jeg tror, hun har været forbi IKEA et par gange. Ja. Shit, bullet! Ja. Derudover så er der, skal vi også lige huske lidt mere seriøst, Rebecca Voigt, som ligger sådan top 50 i verden. Hun er en af de mest consistent atleter overhovedet. Har været til Games næsten hvert år siden 2011. Og så er hun runder hun snart et skarpt hjørne. 40 år. Det er hende og Ben Smith, der ligesom har rekorderne på hver sin side til individual games appearances. Hun er 35-39-klassen i år og ligger 3. plads i verden, så vidt jeg husker. Ja, det er imponerende. Og så sidst, men bestemt ikke mindst, Cora Sanders, som jo bare, altså, som vi har snakket om et par gange, som ikke kan få nok, hun skal bare have totalt mange skud ud, blev mor. Ikke for mange skud. Ikke for mange skud, så går det bare galt. Men hun blev mor for 5 måneder siden, og altså for mange vil det bare være en sejr at kunne lave dobbelt uden at tisse i bukserne, ikke? Når man kommer der sådan postpartum, eller hvad fanden man hedder. Og så sindssygt meget credit ud til alle de der fedtmoms rundt omkring, og jeg synes bare, det er imponerende, at man kan gøre det så godt, bare 5 måneder efter, man har sat et lille mirakel i verden. Men hvor godt har hun gjort det, Thomas? Jamen, vi får leaderboardet op. Skal vi have overall leaderboard? Leaderboard. Hun er ikke i top 10, som er dem, vi nævner, men jeg kan hurtigt finde det her. Eller skal jeg finde det, mens du går i gang med top 10? Nej, men jeg Thomas finder det. Kan sådan relativt godt huske det også. Ja, skål, Lod. Ja, skål. I må gerne lave en drikkeleje ud af det. Hun bliver 12'er i verden, altså... Det er ret sindssygt. Ja, altså, det er virkelig imponerende. Det er fucking vanvittigt. Ja, altså hun er også tidligere nummer 2 til Games og næsten vundet. Men stadigvæk, der har jo også været pænt mange toes to bar i det her Open. Og der har tung vægtløftning og dødløft, altså, hvor det ikke er for sjov.
altså det er mange kilo, hun skal flytte med en bækkenbund, der måske stadig sidder lidt løst. Så det er sindssygt. Men hvis vi tager kvinderne som udgangspunkt, så er det altså Sara Sigmundsdóttir, der ser ud til at fortsætte sin gode form. Altså det eneste sted, hun ikke performede, var til Games. Det var det rigtige tal. Ja, det var det rigtige talte for alvor. Ellers har hun jo virkelig været god, både til Rogue Invitational og sidste års Open også og sådan ting. Så, men 26 point, og det er altså en ret sikker sejr ned til Annie Todosdottir, der får 45 point i alt. Men fucking godt Open igen for legenden efterhånden, må det jo være, Todosdottir. Holte med 60 point. På en tredjeplads Tumi, altså vores mangeårige Games-vinder efterhånden, bliver nummer 4 med 61 point. Så er det Jimmy Green, Emma McQuaid, Cara Pierce, Reason Thibault, Frejova og Hovarth. Og Hovarth er måske kommet nogenlunde i form igen, i hvert fald efter at vi så en Rønnow være lidt hård mod hende, i hvert fald i forhold til, at hun lignede ikke en, der var Games klar. Han sagde, hun var for tyk, ikke? Skal vi ikke bare... Jo, det kan vi godt sige. Rønnow har faktisk også lige kommenteret, jo. Det kan jeg lige tage bagefter. Ja. Bare kom med kommentarer. Ja, han siger bare, så vidt jeg ved rigtig nok, at der er ingen, der har født, mens de var atleter. Der er ingen, der har født, mens de var til Games. Nej, og så kommet igen bagefter, fordi der er for eksempel Lauren Brooks, som jeg nævnte tidligere, da vi snakker om, atlet tilbage i 14 eller sådan et eller andet, som var... Hun var en MILF, lad os bare sige det sådan. Altså, hun havde 3 børn, så vidt jeg husker, og hun var fin til Games på det tidspunkt, men hun har jo ikke gjort det imens, og så lavet postpartum og kommer tilbage. Ja. Det var ligesom noget, hun har lagt bag sig. Så det er mere folk, der er masters, eller som har store børn, som kommer til Games. Men det er godt at høre, at Rønnow har styr på de fødende atleter. Tak for det, Rønnow. Hvis du har andre fede facts, så kommer du med. Han kigger med derude. Rønnow har lige skrevet, hun er tyk. Jeg tror, han mener Laura Horvath. Nej, ikke de... ikke Cara Webb. Ikke Cara. Saunders. Så vil gift you, det er det, ja. Og hvis vi tager herrenes leaderboard, så har du allerede fortalt, at den første mulige Ginger vinder af Open. Pat Wellner. Patty. Og det var faktisk det kun med 1 point ned til Jeffrey Adler med 68 point. Og som kommer lidt ind for højre, ikke? Han har faktisk gjort det. Han har været til Games før. Og men altså lad os bare lige dvæle lidt ved, at der er 2 canadiere i 1 og 2 overall leaderboard, altså i Open. Det er altså der har kun været 3 amerikanere i top 10. Ja, jeg vil lige tage det der med faxene fra tilbage. Vil du ikke lige tage leaderboard først? Så Fraser kommer ind på tredjepladsen, så både Fraser og Toomey holder et flot niveau stadig. Oh my god, kun tredjepladsen, oh my god. Ja. Og det er der allerede nogen, der tænker sådan, hvad sker der der? Men jeg har også set ham skrive lidt om, at det var første gang, han løftede tungt over hovedet, da han skulle squat clean de der 142 kilo der. Ja. Altså siden Games, ikke? Ja, siden Games. Tak. Det var vigtigt. Lille, men vigtig detalje. Tungt før. Nej. Theofanidis, som altså har ført fra workout 1 til 4, laver sin dårligste score her, og det koster ham altså sejren her i Open i hvert fald, med 99 point, så, og BKG med 101 point, så det var Snorre Olsen, Brown, Roy Lemaire og Christopher, og så til sidst Krenikov, som har en 10. plads. Så der er måske nogle navne, vi ikke kender så godt som Brown og Christopher. Jeg ved ikke, om det er nogen, du kender? Jamen, jeg skal lige have soundboardet herover til at sige en kommentar til Roman Krenikov. Access denied. Ja, præcis. Vi kommer nok ikke til at se ham til Games, fordi der er de her visaproblemer, han har. Det har vi snakket om før. Bare lige så alle er med, selvom han er god. Det er godt nok synd, ikke, at vi ikke får lov til at se ham, fordi han kan altså virkelig nogle ting. Det må man sige. Han ser helt absurd ud. Altså. Jamen han er jo ikke sådan stor eller noget, han ligner, det synes jeg i hvert fald ikke, synes du? Altså, han ligner sådan noget... Tænker du ikke på Garnet eller hvad? Nej, jeg synes, han ligner sådan en freak for Chernobyl, altså. Nå, okay. Men hvem sagde du, Baden Brown kender vi fra, han har været til... Han har ikke været til Games, mener jeg næsten. Det kan jeg lige... Jeg synes... Jeg kan se her, at der står, han har været overall rank til Games 106. Det ved jeg ikke lige, hvad det betyder i 2019. Det var jo... Det ved jeg ikke lige, men... Det var jo, fordi han blev cuttet til... Nå, ja, det er rigtigt. Selvfølgelig, så han har været med, hvor han så blev cuttet. Jeg tror, kom han gennem en sanction, eller kom han gennem top 20 sidste år? Det kan jeg ikke huske, men det er derfor, jeg kender navnet. Og Song Lemaire har ligget top 5 kanadier i 2 år, tror jeg, til Open. Så ham kender vi derfra. Men ham der, Christopher, aldrig hørt om ham. Nej, Tyler Christopher, han har været 2 gange på team, står der her. Okay. Så han er også en, som vi måske skal lære at kende. Nu får vi se. Vi må se. Og det er jo altid det, der er sjovt at se hvert år, hvad er det for nogle nye talenter, vi kommer til at møde og sådan ting, og lære endnu bedre at kende.
Men det er simpelthen, som leaderboardet ser ud nu. Ja, det synes jeg er stærkt. Ronner skriver en kommentar, jeg ikke fatter. Forklar lige, hvad du mener, Ronner. Jeg tror muligvis, at sagde vi, at Annie ikke har vundet åben. Det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke, Nej, det tror jeg ikke, jeg har sagt. Nej. Nå, forklar lige, hvad du mener, Ronner. Så vil vi gerne svare på det, du siger. I mellemtiden vil jeg bare sige... Ja. Ej, vi elsker dig, Ronner. Du må gerne komme og få nogle øl, hvis du har lyst. Nå, men vi sad bare lige og kiggede på, hvordan det så ud i 2015. Dengang CrossFit stadigvæk var... der var Europa, og der var USA. Rigtig mange amerikanerne fik også lov til at få alle pladserne til Games, fordi de havde 10 milliarder regionals. Og vi havde et, hvor der var kun 3 igennem, og det var de vildeste atleter, islændinge og sådan ting, der skulle igennem der. Så det var også lidt unfair fordeling dengang. Det er en anden side af sagen. Ja. Så dengang var der 17 amerikanere blandt mændene i top 20, og 14 amerikanere blandt kvinderne i top 20. Og dem, der ikke var amerikanere, var henholdsvis islændinge eller kanadier, for næsten alle sammen, undtagen en dansker, det var Rasmus Wiesbæk, der blev nummer 6 i 2015 til Open. Det han mente var, at det han mente var Annie var ginger, så Patty Vellner er ikke den første ginger. Okay, I see. I see what you did. We get you. Okay, fair. Altså hun er ikke sådan, jeg synes ikke, hun er full-blown. Nej, det vil jeg heller ikke kalde det. Jeg vil sige strawberry blonde. Strawberry, ej, hvor er du cute. Det er da en forfarve, det er sgu det hedder. Er det det? Men prøv at høre, altså Patrick Vellner er rigtig ginger, og det ved han også godt selv, og han kan ikke tåle sol. Altså, det er rigtig ginger, ikke? Han er whiter than his det er han virkelig. Nå, men okay, Ronald, det er fint. Nu gider vi ikke snakke med dig, Ronald. Det er alle de andre, der skal have lov til det også. Jeg har lige noteret mig Ronald kæber bare det der kommentarspor der. Jeg har lige noteret mig en enkelt ting omkring Aik, som vi overhovedet ikke har nævnt indtil videre. Hun ligger nemlig nummer 138 i verden. Nu tror jeg heller ikke, det var meningen, hun ville kvalde gennem Open. Det har hun også lidt meldt ud. Men hvis man nu kiggede på det hendes 24-score, der gjorde hun ikke ligger særlig stærkt, fordi hun ville have ligget nummer 61 i verden, og så er hun 20 pladser fra at kvalde, måles, fordi kvinderne altså kvalder langt ud, fordi der er mange national champions blandt top 20. Hvis hendes 24-score havde været lige så god, som de andre gennemsnitlige var. Hendes 24-score var ret dårlig i forhold til de andre. Bare lige i forhold til det, sådan cirka Aix Open er, hun klarede sig sådan omkring top 100 i nogle af workoutsene, og så 19. plads i verden i 2022 for eksempel. Så det er ikke fordi, vi har glemt Aik, det er bare fordi, hun har bare ikke blandet sig der, hvor vi blev, skulle have hende så meget oppe, selvom hun stadigvæk er vores danske islænding, eller hvad det er, vi kalder hende. Hvad kaldte I? Hvad kaldte I hende, undskyld? Vores... Dansk islænding. Ja, var det ikke det, vi kaldte det? Jo, det tror jeg. Ja. Og nu vil jeg i gang med at nævne de her atleter, som har nogle andre nationaliteter, så vil jeg faktisk også give et skud ud til Adnan Mulgus, som altså også har, ifølge i hvert fald leaderboardet her, og vi er ret overbevist om et bosnisk pas, og ligger altså ender på en del førsteplads med Dorte Duric, som jeg ikke kender andet end han. Sig det igen hurtigt. Dorte Duric, som altså var med for Bosnien-Herzegovina. Jeg er jo halvt polak. Ja, det skal bare være østeuropæiske navn. Så længe det er østeuropæisk, det er meget bedre end amerikansk og fransk. Det gør helt meningen med det der overskæg, og du sagde. Ja, det er ikke engang løgn. Men Adnan Mulgus ender altså med en del førsteplads. Til gengæld så har han bare færre samlet førstepladser. Dorte Dudic har 3 førstepladser, og Adnan har altså 2. Og derfor ender han altså ikke, som det ser ud lige nu i hvert fald, med at komme til Games. Og det var, det var godt nok tæt på, var. Ja. Altså en delt placering, som bliver afgjort på, hvem der har taget flest topspladser. Det bliver... Til sidst et enkelt søskende par, som jeg også lige kan huske, som kvalder til Games. Det er Hovard-klanen. Vi har sagt Laura kvalder, men også Christoph Hovard kommer også med at vinde i Ungarn. Synes jeg var en meget sjov ting at nævne. Ja, det er meget sjovt. Meget sjovt. Jeg griner. Indvendigt. Ja, men jeg har også lige lidt Age Group Online Qualifier til jer, inden vi lige tager, og lige... Hvad er forkortelsen? Age Group Online Qualifier, ACOG. Yes. Kør. Yes, tak. Ja, kør. Og i ACOG, der havde vi en watchlist ude i fredags, og folk har støttet meget op om de her Masters og Teens derude og kommenteret, når vi kom til at skrive navn forkert og sådan ting. Det beklager vi selvfølgelig. Fandt også for dårligt. Ja, men vi har 7 Teens og 12 Masters med til Age Group Online Qualifier i februar og marts. Det ligger omkring der, hvor Open plejer at ligge, som det ser ud nu. Og de 7 Teens, vi har med, og vi smider et Instagram op, så vi nåede ikke at få lavet leaderboardet. Det var Jakobs skyld.
Yes, vi nåede ikke at få lavet lille bolle, så skulle vi nok have haft den op på skærmen. Men jeg nævner dem bare lige her, så er de nævnt derude. Vi trækker 100 kroner i lønnen. Ja. Tillykke til i boys 14-15. Miklas Hansen, Markus Kongsgaard og Kasper Lund. De har kvalet til Age Group Online Qualifier. Markus Hansen som 70. plads, Markus Kongsgaard som 86. plads og Kasper Lund som 181. plads. De er blandt de 200, der går videre i alle alderskategorierne. De 10 bedste i hver alderskategori går direkte til games. Ligesom i Matador, hvis man lander på den rigtige, så går man direkte i fængsel. Her går du direkte til Madison, Wisconsin. Girls 14-15, der er det Dorkatla Fridriksdottir. Noget i den størrelsesorden. På 69. plads, som lige blev tippet om for Holstebro. Hun har dobbelt statsborgerskab Island-Danmark, men hun stiller altså op for Island. Det kan være, hun skulle stille op for Danmark, ligesom Fridriksdottir måske også skulle til at stille op for Danmark, så de sådan, altså virkelig repræsenterer os. Ja. Eika er jo det samme, det der dobbelt statsborgerskab. Hun burde også stille op for Danmark. Så får de en sådan Danmark CFM Viking Fit trøje, det vil vi love, hvis I stiller op for Danmark. Ja. Maria Dorkatler og Eik. Ja. Stil op for Danmark fremover, så får I noget merch. Og Ida Bur Uldum på en 75. plads, og Albert Klitgaard på en 137. plads. Og så har vi... Albert Klitgaard. Ja. Nå, Albert, ja. Okay. Ja, Julius' lille søster. Så har vi i Girls 16-17, Lykke Bækman på en 119. plads, hun var også med sidste år. Claus Ditt spørger, hvornår vi skal se Thomas i booty shorts. Vi skal lige forbi Masters 10, så skal vi nok klare det. Så er der nogle Masters, 12 Masters i år. Rasmus Sølner, 176. plads. Martin Ziegler, vores ven fra Tyskland, han klarer det lige præcis ikke. Var det her Ziegler? Herr Ziegler. Skud til dig, Martin, for at prøve, det var tæt på. Lasse Petersen fra Grønland på en 180. plads i mænd 40-44. Minelle Bakav Jensen, tidligere gæst af podcasten, og hvad er det? Ejer af CrossFit by the Mill. Yes, tak. 110. plads i women 40-44. Camilla Hindum, 152. plads i 45-49 for kvinder. Thomas Jensen på en 96. plads i 50-54. Marianne Højbjerg på en 17. plads i 50-54. Og Marianne, spændende. Du skal til Games. Det skal vi lige se fra dig. Ja. Annie Mansour på en 139. plads. Og til pulsen. Ja, og gæst i 22. Og så har vi Morten Sønderskov på en 197. plads. Og det er altså virkelig, han har 197. plads? Ja, altså han har lige et par point at give af, så altså, når leaderboardet bliver opdateret i morgen, kan det altså godt være, at han ryger ud. Det vil jeg bare lige... For jeg kiggede i morges til nu... Så tog lidt luft ud på langen der? Nej, det er ked af. Men Morten Sønderskov, vi håber på dig. 55-59 klassen. Så har vi i kvinder 55-59, Lone Ejlerskov på en 79. plads. Tordis D. Eriksfoss på en 198. plads. 7 point fra at ryge ud af top 200 igen. Så der må man også lige krydse alle fingre og tær og... Og jeg kan lige sige, at bare lige hurtigt. Ja. Julie så er med, så vi kan lige sige tillykke til hende. Tillykke igen herhjemmefra. Tillykke, Julie. Tillykke. Godt gået. Og så spørger Kevin Bøjden, hvad er der sket med Gammelmark? Jamen, han har postet på Instagram. Var det maven nu? Han har ikke postet, hvad der var galt. Han har postet, at han var syg. Yes. Ja, præcis. Og har sagt tillykke til Claus også efterfølgende. Ja. Og det er det, vi ved. Ja. I 24. Men vi har også haft kontakt med ham omkring, vi skal ud og besøge ham i hans barn. Så der er rigtig mange ting på tapetet, så vi vil sindssygt gerne ud og se. Det er ret fede sted, hvor han træner. Altså det er virkelig den der sådan amerikanske CrossFit-drøm at få lavet sådan et type træningscenter. Ja, han kørte jo også længe sådan nogle... hvor han, jeg kan ikke huske, hvad det var, hver fredag så lavede han sådan en workout mod Froning-agtig, hvor han lavede split screen og sådan noget. Det var sgu meget fedt. Martin Mors Andersen spørger, hvad han har vundet. Ikke noget indtil videre, Martin. To smukke børn, Martin. Tænk over det. Nå. Er det, du kender? Ja, jeg kender Martin. Okay. Nu kommer du bare sige random. Ej, okay. To børn. Du må gerne få mine. Okay. 2 uger. Under åben må du gerne have min, Martin. Ja. Nå. Så skal vi altså også lige til et spændende navn her. Tidligere gamesatlet i Masters. Den eneste danske master, as far as I know, nogensinde. Mænd 60 plus, Lars Boss Lightyear. Nej, Thomsen. På en 23. plads fra CrossFit Bornholm. Og det ligner altså også noget, der kan blive gentaget her hos Lars. Og vi så gode takter, efter han har været lidt skadet og sådan noget. Vi talte med Volthoff, Alexander Volthoff, da vi var over til optage episoden om CrossFit Bornholm, som kommer ud
næste igen, CrossFit Box Crawl. Til sidst så slutter af 132. plads i Women 60+, Veronica Gustave Nielsen. Yes. Hvorfor griner du det? Jamen, det var bare din udtale. Jamen, det var bare spot on. Okay, så det sidste, der er at sige om Open, vi lige kigger lidt på overordnet, det er bare at sige, den 16. december klokken 9-10 stykker af dansk tid om aftenen, der er CrossFit færdig med at review videos, og der kan man gå ind på leaderboardet til den tid, inden man går i seng, lige at se, hvordan ligger landet, når alle har fået deres video reviewed. Det vi forventer, det er, at udover at workoutsen bliver reviewed, så bliver alle, der kvalder til games, reviewed igen, så at sige, hvis ikke de har fået reviewed deres videoer. Det er fordi, det er kun, hvis man har haft en top 40 i verden video, de er blevet reviewed. Ja. Ved mindre, der lige er blevet taget nogle stik på dem, det er så det. Og den 6. januar, der begynder vi at se, hvem der har sagt ja til at komme til games, om der er nogle backfills. Det er det, de skal regne med. Og så begynder folk også at få de der fittest in Denmark, fittest in... Ja, de der skabeloner. Eller de der plaques. Ja, placards, det håber jeg. Ja. Det tænker jeg. Lidt til væggen. Men det var Open 2020. Det var Open 2020 i 2019, som du skrev det lidt. Hvad er mavefornemmelsen, dreng? Jeg synes, det har været meget anderledes end sidste gang i hvert fald. Altså, der er jo kommet igen nye øvelser med. Der er igen kommet nyt format at lave workouten på. Der er stadigvæk thrusters med hele tiden. Ja, men til gengæld ikke særlig mange barøvelser, som der har været tidligere. Det nævnte jeg også tidligere. Og for første gang nærmest kun én gang, hvor vi har været oppe og hænge i den. Og der har heller ikke været særlig mange benbøjninger, altså med vægtstang på noget tidspunkt, hvor du skulle lave det. Der er nogen, der har lavet squat, clean and jerk på de sidste tunge vægte, men i bund og grund kunne du komme igennem hele Open i år, uden at lave en eneste benbøjning med vægtstang. Ja, og så er det lette thrusters og kun 4 per runde, hvis den er. Men det er jo med dumbbells. Jo, det er det eneste. Ja, selv da var det kun 4. Så der har ikke været nogen benbøjninger overhovedet med en vægtstang. Det synes jeg også er ret vildt at tage med. Det skal man også huske på i ligningen. Det er på en måde sådan, i stedet for et Open, der plejer at være relativt bredt, og sådan, altså, hvor man får testet nogenlunde det hele sådan, uden store huller, hvor man får måske ikke testet snatch og clean and jerk, men man får testet en af dem tungt, og man får testet i hvert fald en af dem cyclet. Ikke? Så den her gang har det været lidt mere sådan et Open, der på nogle punkter er meget testet det her. Meget kapacitet, både i første og anden, og næsten også måske 5. workout for eksempel, hvor det er blevet testet meget. Og det er også en lang workout i 4'eren. Lange workouts tidsdomænemæssigt. Og så har vi noget gymnastik, der meget ensidigt tester noget på hænder, handstand push-ups og handstand walk, og meget ensidigt ring muscle-ups, der fylder rigtig meget af, hvor god man er i den her Open. Grundlæggende, som du siger, altså man er god til toast eller bare leg. Hvis man bare er en god nok atlet, så tæller de der 6 toast bare nærmest ikke. Det var for få af gangen. Og for meget åndedrætsworkout med doblerne, så alligevel til at man nåede at blive... Det er for mig at se, og det har vi talt om før, men jeg vil bare sådan melde ud og sige det til at starte med. For mig at se, at det er sådan dårligst programmeret Open, jeg har set nogensinde, tror jeg. I forhold til at sige, at vi tester det hele ordentligt, rigtigt. Rigtig spændende Open på rigtig mange områder, men det er sådan... Man kunne godt lige have lukket hullerne, og det ikke var dårligt, samtidig med, at det var spændende. Workout 5 kunne have været den samme, uden at man skulle bare ændre på nogle af de andre en lille smule. Ja. Jeg synes bare sådan generelt, jeg tror hellere, jeg vil snakke sådan lidt mere sådan stemnings. Ja, og det er en god pointe. Ja. Altså nu er jeg heller ikke sådan så meget sovset ind i alt det der CrossFit, som jeg var i for nogle år siden. Men jeg synes ikke, der er den samme vibe på nogen måde i forhold til det Open var for nogle år siden. Vi har næsten lige haft en Open. Og så synes jeg, der er bare heller ikke så mange atleter tilmeldt, og det kan man også tydeligt mærke, og hvis man er ude i boksene, kan man helt sikkert mærke det. Hvis jeg skulle sådan, få lyst til at konkurrere igen, så var det sådan, så skulle jeg sådan, altså nok sammenligne mig relativt meget med dem, der lå i bunden af leaderboardet, men dem er der bare heller ikke særlig mange af. Altså, så jeg synes, på den måde synes jeg, det har taget en ærgerlig drejning. Altså, ja, det er for at finde den fedeste i verden, men det er også for at holde et arrangement for masserne, og det synes jeg ikke, det er mere. Ej, jeg synes, det er blevet meget kompetitivt på en eller anden måde i år, fordi der har været alt det her med at kvalde direkte, selvfølgelig var det også sidste gang, men i modsætning til sidste gang, der var der ikke alle de her 12-13 sanctionals, hvor man kunne kvalde, altså direkte videre til. Vi har et hold fra Team Norge, eller faktisk 2 hold fra Team Norge, som har kvaldet til Norwegian Throwdown sammen med en masse andre danske hold, der også Aarhus har også kvaldet hold, ved jeg, og Butchers har også stillet nogle hold og sådan ting. Så der er rigtig mange, der lige pludselig har af de her, hvad kan vi kalde os, mellemgode atleter, som ikke er gode nok til at lægge og kæmpe om national champs eller
noget af den stil, men er stadig er god nok til at ligge i top 50-100 i Danmark og gøre sig til på hold i de her sanctioned events. Så der har været mange af dem, der har været med, af de her, der kalder sig selv hobby, i hvert fald crossfitter, som går lidt op i det, ikke? Og dyrker sporten, mens der er rigtig mange, som ikke har stillet op som dig, som er motionister, som man har tabt lidt, ikke? Ja, det er det 100%. Og jeg mener ikke det er jo ikke som sådan noget med programmering at gøre, tror jeg. Altså det er bare noget med at gøre sådan den måde, det ligesom er orkestreret på. Altså det er også bare druknet i alt det der virvar, der har været omkring hele setupet og sådan noget. Du har også ikke nogen Instagram og ikke nogen Facebook til at pushe Open. Og det er første gang, det ligger i oktober. Det er en super dårlig kombination. Fordi, hvordan melder du det ud til folk? Du har en games hjemmeside, som meget sjældent bliver opdateret. Den er ikke spændende at gå ind på generelt længere. Jeg savner den der gamle retro-side, de havde. Jamen, jeg savner også Castro, der annoncer de der ting. Hype. Jeg gider ikke så open announcement længere. Det der open announcement, det er jo en joke. Det er super sløjt. Enten så står der en eller anden helt sløj svensk gut eller norsk gut, der begynder at interviewe atleter, der næsten ved at kaste op. Ikke? Ja. Eller også så er det sådan nogle, så ved de ikke, hvornår de skal gå i gang med workouten. Eller sådan et. Vi har snakket om... Der er ikke noget musik i 20 minutter lang workout. Workout in silence. Ja, det kan godt være, at vi har haft problemer med teknikken de første 4 gange. I dag har det spillet. Det er endelig lykkedes det. Det er jeg fandme glad for. Men selv sidste gang, hvor de havde fået Fikowski til at kommentere, Adi Todosdottir og hvem var det nu, der også kører over? Patrick Wellner. Der var der, altså det var forfærdeligt at se på, fordi at lyden den sådan spolede hurtigt henover, så det var helt umuligt at se det. Random. Ja, der har virkelig været stor kritik af det. Men jeg har jo ikke set nogen af dem, men jeg har jo ikke fortrudt, at jeg ikke har set dem nogle gange. Altså hverken i år eller nu siger jeg sidste år, men altså i 19. Og det var også det, vi vidste. Der ville gå nogle år, før vi fik nogle gode open announcements. Vi har overvejet at byde ind på at lave en næste år. Nu må vi se, om det er overhovedet noget, der er interesse i, om vi får til. Det må vi også høre jer om. Skal vi prøve at lave en open announcement, og i så fald måske hvilke atleter, der skal være med? Nu ved jeg vi lave en med Julia og Claus? Nu ved jeg jo, Ronno også snakker om, at vi måske skulle spørge Frederik og sådan noget. Alle de der ting kigger vi ind i senere. Der er mange rygter men ønsker må man gerne komme med. Ja, for helvede. Vi overvejer i hvert fald at prøve. Nu er fokus lige på, at vi skal lave forhåbentlig livestream for Games næste år. Så det er lige... Men jeg siger bare, jeg synes også, det er lidt af en udfordring at skulle sætte det op og gøre det rigtigt, fordi nu så vi live-produktionen til Games, som var et studie, hvilket er en meget, meget mindre krævende setting at lave video, som den slags i med god lyd og sådan nogle ting. Og det er også bare de her open announcement, der er også efter workouten svære at gøre spændende. Prøv altså 22, sygt kedelig workout. Ja. Men det er jo også det, der er også nogen, der skriver i kommentarsporet, at Open er jo ikke en spectator-event. Altså det er jo ikke sådan, de bliver jo ikke programmeret for at være overskuelige og publikumsvenlige. Nej, men nogle af dem kan være spændende. Altså 17-3 med snatches eller 20-4 kunne også have været ret spændende at se. Du kan jo være uheldig at få en eller anden, der er røvkedelig at se på. Men uanset hvad, der har været flere open workouts tidligere, der er blevet announceret, som man synes har været kedelige. Altså for eksempel thrusters og burpees er måske ikke den sjoveste kombination at bare kigge på. Men Fraser, Rich Froning og Dave Castro, det var faktisk fedt. Men bare fordi det er dem, så synes man det er fedt. Ja. Så hvis de rigtige atleter er der et rigtigt setup, og Litore, han skriver også, at hver fredag aften er vi cirka 80, som laver open i løfteriet. Og mellem 150 og 300 som hæpper, tror jeg, han ville have skrevet. Ikke? Så det er bare for at sige, at det handler jo om den stemning, du kan skabe. Den helt store udfordring måske er også tidspunktet, det bliver lavet på. Det er natten til fredag klokken 2. Det bliver announced. Så der er altså de her atleter, det kunne være meget sjovt at spørge Rebecca, som har været med i et announcement i Norge, og høre, hvordan det var at lave workouten klokken 2 om natten. Og det kan jo også være en udfordring for folk at få, så skal de nærmest sidde fri fra arbejde om fredagen for at se announcementet, ikke? Ja, helt klart. Men jeg tror, at man kigger på 200.000 færre, der har signet op til Open i år. Ish. Altså nok lidt mindre, 180.000 tror jeg, hvis man skal gøre det rigtigt her. Men alt andet lige må man bare sige, der sidder nogen derude, som ikke gad. Der sidder nogen derude, som ikke gad igen, fordi der har været et, og som kommer tilbage igen i Open, når vi laver Open 2021. Altså 2021 er det, hvor jeg er super spændt på, hvordan det kommer til at... Altså hvad er tendensen? Kommer det til at være flere? Er det, eller det samme, eller færre? Fordi hvis det er det samme igen, så jeg tror sgu, det kommer til at tage mange år at få kickstartet den her bølge her med, at man skal bare være med i Open igen. Ja, eller også så kommer det sgu aldrig rigtigt til. Altså måske ender det med at være en elite-konkurrence slut, og så gider folk ikke lave det. Så kan det jo godt være nogen, så kan det godt være, at der er nogen bokser, der ligesom formår stadigvæk at samle community omkring det. Men det tror jeg også, altså som Tore han skriver meget rigtigt, at
de har altså også den bedste i Danmark, der ligesom laver workouten der, og er måske et trækplads, og det betyder helt sikkert noget, ikke? Om man kan komme ned og lave den sammen med hende, eller hun er der, eller whatever. Men omvendt kan du også bare sige, hvis nu det ikke handler om Julie, men det bare handler om boksen skulle lave noget internt, hvorfor kunne man også bare lave sin egen konkurrence? Som ikke varede 5 uger, det er også en lang konkurrence, det er en nederen konkurrence at lave et eller andet sted næsten, ikke? Og hvis man smadrer hænderne i workout 2, så er det bare nederen resten af tiden. Så jeg tænker bare, at det handler også om, at åben kommunikation og måde, det fungerer på, måske ikke har været optimalt. Og jeg håber, at CrossFit gør mere, fordi jeg synes, det var en fantastisk fest førhen. Ja. Og man skulle bare være med. Det var lidt ligesom... Men jeg har bare ikke lyst til at være med længere. Juleaften. Kan det gå juleaften? Sådan juleaften. Altså, dengang jeg var sovet ind i det der, ikke, der stod man jo også op. Det gør du stadigvæk. Ja, der er nogen, der gør det på redaktionen. Ja. Står op, og hvad er workouten, ikke? Og sådan noget. Ja. Men det, altså, jeg skal ikke kunne sige, om det var mig, der er faldet af på den. Jeg håber, det kommer igen. Jeg ønsker, at jeg skal være nødt til at blive op til klokken 2 og sætte en open announcement. Det håber jeg om et år eller 2, at vi er tilbage der igen. Men det kræver bare, at CrossFit skal få en Instagram igen, få en Facebook, gå op i og få folk med på en måde, der er fed. Og for eksempel, som de har lyttet til de her straffe og givet nogle appeals tilbage og sådan nogle ting, åbne lidt mere op, og så, altså hvad kan man sige, gør det fedt igen. Ja. Fordi det kræver, at ikke kun vi gør noget, det kræver også, at CrossFit gør noget, for man har lyst til at give pengene til glaskål igen. Det spænder mig for eksempel. Jamen hvad er det? Altså, koster det $20? Ja. Men programmeringsmæssigt, er der mere at sige om det her åben? Er der nogle huller i de gamesatleter, vi ender med at finde? Altså, som jeg ser det, jeg synes jo, hvis man er atlet, der ikke kan kvalde til de store konkurrencer, så er det typisk, fordi man har nogle huller, og så er man nødt til at have nogle bestemte workouts, der favoriserer en. Ikke? Altså, man skal, jeg har brug for, at der er chest to bar med i til åben, hvis jeg skal klare mig godt sammen. Men for de bedste atleter, så er det de bedste, der kommer med til games. Det ser vi jo. Altså, der er ikke mange af dem her, de navne, vi ser her, hvor vi er overrasket over, altså sådan, at det er dem, der ligger i toppen. Nej. Så de bedste er sgu også bare bedst til det hele. Altså, det er de bare. I hvert fald, når de får serveret 5 forskellige workouts. Jeg synes i hvert fald, at en ting at sige, det er, at kontra sidste år, i år, der er top 20 og National Champions. Der har været en kamp, folk har vidst i et år i forvejen, at nu er det åben, man kan kvalde. Så jeg tror, at det er mere de rigtige atleter. Hvor før der var for mange, der ikke lavede åben. Så der var nogle huller på nogle atleter, der burde have været der, men som ikke var der, fordi det var en meget forvirrende sæson. Og det bliver også meget lettere for os alle sammen at følge med i, hvem der kvalder, fordi alle sanctionals nu, der ved man, hvem der backfiller i forvejen. Frem for, at der åben kommer til sidst. Så jeg tror, at den her sæson bliver væsentligt mindre kaotisk at følge. Det synes jeg i sig selv er lækkert. Jeg glæder mig i hvert fald til at sige Claus og Julie til Games, som det så ud nu, og jeg håber, at for eksempel en som André, jeg ved ikke, om Christina har niveauet til at kvalde igennem en sanctional, men André håber jeg på godt kunne gøre det. Han tager den i Norwegian. Gammelmark er altså også en, der kunne gå hen og have mulighed til en sanctional, når han er rask igen, for eksempel. Og jeg ved ikke om der er andre lige. Og jo, Rasmus Fisbæk skal vi ikke glemme, at han har ikke været med lavet åben, men det er altså, fordi han går hold igen, hvor vi formoder. Frederik Gidius, han har allerede sagt, at han kvalder gennem en sanctional. Ja, og Philip Thun skal til Waterpalooza. Hey. Altså. Og jeg kan se, min mor ser med. Hej mor. Så altså, det er en spændende sæson, vi går i møde, og ja, vi har en masse danskere, der skal ud og konkurrere. Vi skal selv i gang med træning igen og jagte nye mål. Altså, det bliver skide sjovt. Jeg tror bare, jeg skal bygge hønsehus. Bygger hønsehus. Du kan også begynde at komme ind og træne med Thomas så mange gange, men det kunne da hyggeligt. Ej, det er sgu for langt. I kan komme til Lolland og flytte nogle træstube. Det lyder genialt. Jeg har lige siddet i smug her og trukket vinderen af Jolly-konkurrencen, så vi kan få det afsluttet, imens at der blev talt. Men er der nogle flere segmenter, nogle flere videoer, vi skal køre, inden jeg lige jeg tror faktisk, det er det. Nej, altså det vigtigste er egentlig bare at sige, at hvis I har kunnet lide, at vi har lavet de her videoer i samarbejde med Jolly, som igen vi har været rigtig glade for, gider at bakke op omkring det her. Helt sikkert. Også Virus for den sags skyld, som også var med til at lave en episode med os. Så giv os en anmeldelse herinde på Facebook eller iTunes, og skriv, at I har været glade for det, og så vi kan fortsætte med at lave det her. Ja, og CrossFit-ministeriet.tier.app, altså APP, det er sådan vores sådan et løbende budget til hostingomkostninger og kørt en tur til Jylland og lave en episode lige sådan nogle ting, bruger vi de penge på, og det er vi er virkelig afhængige af i omkring de der 30 plus folk, der donerer. Det svinger en gang mellem lidt, nogen der hopper af og nogen der hopper på igen og sådan ting.
Det er guld værd for os. Men vi skal have Jolly-vinderen at vide. Og det er... Er det trumvirvel? Ja, kan du lave en trumvirvel til os? Jeg kan i hvert fald lave den sådan... Okay. Jamen, vi kender faktisk vedkommende, som har vundet måske en masse af dem her, eller 3 andre smukke smagsvarianter. Vedkommende hedder David Amtrup. Ja, sådan, mand. Det er fedt. Og jeg synes, jeg har set David drikke en del sodavand. Ikke for at kalde dig ud. Og vi har hørt, at han går meget i byen også, så han får nok brug for dem, når han skal blande den op med rom og cola. Jeg ved ikke om... Jolly Vodka eller et eller andet. Jolly og Captain Morgan. Jolly og Captain Morgan. David Amtrup. Du har smidt linket. Ej, det vidste jeg ikke, man kunne. Okay. Det er derfor, du så mere ansvarlig for det der TV2. Fremover. Okay, sygt nok. Der kan man gå ind og smide en 5'er, eller bare smide en 5'er, så er vi tilfredse. Eller 1 krone. Eller 1 krone. Så har min mor har liket videoen. Ej, hvor genialt. Nå, men David Amtrup, skriv lige til os, når du hører det. Hvis ikke du hører det, så får du bare ikke Jolly. Ej, okay, vi skal nok finde dig. Vi ved, hvor du bor, David. Gør vi det? Jeg kan godt finde ud af det. Okay. Scary dude. Man har vel arbejdet i efterretnings. Ja. Nå. Det har været fedt det her i år, synes jeg, at prøve et nyt koncept. Vi må se, om vi gider have det med igen næste år. Jeg synes, det har været skide hyggeligt at være med og få lov til at prøve formatet af. Jeg synes, at vi endte ud med 5. gang, at det faktisk spillede. Ja, det synes jeg. Det kan være, vi til ACOG. Kunne det være, vi skulle lave et enkelt show måske? Ja, det måske. Det kunne være måske være fedt. Hvor vi måske har en ACOG qualifier, der går til games. For eksempel Marianne Højbjerg eller Lars Post Thomsen eller en af de unge. Måske forbi til at snakke med. Der er uanede muligheder. Uanede muligheder? Ja. Okay, det er vildt. Bare der er god wifi og ikke nogen firewall, der blokker opsætningen. Og nu har vi det her i et sted i Ballerup. Det er jo ikke min fars firma. CD Automation, der ligger lokaler til det. Vi har bare lige skud. Jeg ved ikke, om nogen af jer skal bruge noget industriteknik. Eller sådan noget. Er der det? Anyone? Så skriver I bare til dem. CD Automation. Nå, men jeg tænker, vi er ved at lukke ned. Ja. Og, vi er kun en halv time over tid. Ja. Det er okay. Skål. Det er som det plejer. Skål. Du får lige en dobbeltskål heroverfra. Det kan være, at næste år, der siger vi, at vi sender fra 19 til 2030 i stedet for. Fordi det er sgu lidt mere præcist. Det gør vi nok. Som en sidste lille ekstra ting, kan jeg bare sige til alle sammen derude. Jeg har faktisk skrevet til CrossFit Games og hørt, hvornår de regner med at være færdige kun med workout reviewsene på 2023, som lader vente på sig og sådan ting. Det har de ikke svaret på, men altså, vi er simpelthen i direkte kontakt med CrossFit Games om det nu. Så vi skal nok melde ud på Instagram, når de svarer, og hvad de svarede. Indtil videre er svaret bare no comments. Helt koldt. Altså, de har slet ikke svaret. De gad ikke det er standard. De svarer bare. Det er nemmest. Jakob, man kan finde dig på et eller andet. Hvor kan man kontakte dig, hvis man vil have, at du skal speak til deres events? Jamen, så skriver man bare en mail til jakob.viv.overgaard@gmail. Få den nye mail. Det var godt nok langt. Få den nye mail. Jeg får en ny mail. Bare skriv til CrossFit-ministeriet, så sender vi videre. Ja, det er god idé. Ja, og man kan bare et eller andet @crossministeriet.dk, og man kan finde dig på Thomas Training _PT. Eller Thomas Fro 6. Thomas Fro 6. Og mig kan man bare finde over det hele. Helt vildt, mand. Be awesome. Ses. Men det var det. Ja, det var det. Ses du. God træning. Kør noget bodybuilding. Kør noget lang endurance. Tag en rest day og en øl, ligesom Claus. Spis noget kage. Drik en Jolly. Ses du. Ses. Hej. Så 5 uger, du. CrossFit-ministeriet præsenterer The Open Show 2015 med Jonas Bjørneskjold, Thomas Frøsig Larsen og Jakob Overgaard. Sponsoreret af Jolly.